ud over læberne, fordi hun var i et parforhold sammen med en mand, som hun ikke var særlig glad for. Hun kunne faktisk slet ikke få sagt det her spørgsmål, eller få sagt, at hun gerne ville ud af det forhold. Og hvad sagde Bob? Quit. Get out of it. Don't stay there. Og det er lige præcis det. Hvis vi ønsker at skabe en forandring, så er vi nødt til at mande os selv op. Vi er nødt til at tage fuldkommen ansvar for vores liv, vores resultater, vores omstændigheder, fordi vi er de eneste, som kan og som kommer til at kunne gøre noget ved det her. Så hvis du er klar, og det er så ret overbevist om, at du er klar på at bruge den her team sammen med mig og Kasper, så garanterer dig, så vil du virkelig kunne være med til at forandre dit liv. Og jeg ved, når man siger det her med at kunne forandre sit liv, så lyder det lyder så fantasifuldt, så eventyrfuldt, det lyder så nærmest en smule urealistisk i forhold til, hvor man måske sidder lige nu i sit eget liv. Men der er to ting, jeg gerne vil dig til at huske på. Det er, at alle dyr, alle levende organismer i hele verden, med undtagelse af os, de tilpasser sig sine omstændigheder. Det vil sige, at det lille egern, det tilpasser sig naturen. Dådyret tilpasser sig naturen. Fuglen tilpasser sig naturen. Koen tilpasser sig naturen. Alle levende organismer med undtagelse af os, de tilpasser sig naturen. Hvorfor? Fordi du og jeg, det kan godt være, at vi er desorienteret ude i naturen, men vi er blevet givet de fantastiske evner, at vi kan skabe vores egne omgivelser. Prøv lige at dvæle ved den, eller tænk over den for et øjeblik, at alle andre levende organismer i hele den her verden, de er tvunget til at skulle tilpasse sig den moder jord, som vi lever på. Men du og jeg, vi er blevet givet de fantastiske evner, der gør os i stand til at skabe de omgivelser, som vi inderst inde virkelig godt kunne tænke sig. Det vil sige, hvis der er noget, du godt kunne tænke dig, så er du i stand til også at gå ud og skabe det. Og så kan det være, du sidder og tænker lige nu, jamen det lyder også alt sammen så fantastisk, Jeppe, men min situation er ikke lige til det. Så er det også bare at huske på punkt nummer to, som Bob han sagde til os her i går. Intet er skabt eller ødelagt. Alting er her allerede. Intet er skabt eller ødelagt. Alting er her allerede. Så alt, hvad du søger, selvtilliden, troen, manden, konen, kærligheden, kunderne, pengene, tiden, det er her allerede. Intet er skabt, intet er ødelagt. Det er her allerede. Alt, hvad du behøver, det er at bringe dig selv i harmoni med det her. Og når du bringer dig selv i harmoni med det her, så vil du også opdage, at så vil omgivelserne, så vil alting, det vil begynde at forandre sig for dig. Så jeg håber så meget, at du er klar på at tage de her ting ind, for jeg kan huske, da jeg hørte det første gang fra Bob, at alting, det var her allerede. Der tror jeg faktisk ikke, at jeg forstod det. Men der var alligevel noget inde i mig, som sagde, det her, det passer. Det er sandheden, det han siger. Det giver mening. Men der var også en anden del af mig, som sagde, det lyder lidt for godt til at være sandt, og hvordan skal det her kunne lykkes for mig? Men jeg valgte også bare at træffe en beslutning, da Kasper han ringede til mig og så sige, yes, jeg tror på de her ting her. Jeg vil vælge også at leve efter det. Og det var, som sagt, en meget, meget frygtindgydende situation. Og det er det, der ofte sker for os mennesker, det er, at når vi står over for noget, som vi frygter, så har vi to valg. Vi har det ene, det er at træde fremad i vækst og udvikling, og det andet er at træde tilbage i komfortzonen og i stillestand. Og jeg tror ikke, jeg tænker, at jeg sidder og bruger en hel eller en aften her sammen med Kasper og jeg, bare for at blive i komfortzonen, bare for at blive, hvor jeg er. Jeg tror, I har tænkt, at jeg bruger tid sammen med os, og I har fulgt os, og det er vi dybt taknemmelige for, fordi I har et eller andet ønske, et begær, en passion inde i dig, som du godt kunne tænke dig at bringe til overfladen. Og det er noget af det, vi håber, at vi kan hjælpe dig med i løbet af det her webinar. Så lad os for alvor sparke det her i gang. Som Kasper han sagde, så er det her et helt nyt koncept. Vi kalder det for Rich Diamond Club. Diamond Rich Club. Og det er simpelthen fordi, at vi har taget tænkt os resultater, og så har vi gjort det endnu bedre. Vores største ønske, det er, at du skal lykkes med dine mål og dine drømme. Og det tror jeg, den bedste måde, det er at gøre det på, det er at studere det her med personlig udvikling hver dag, og så er det at omgive sig med de helt rigtige mennesker hver dag over en længere periode. Så du, og jeg mener du, når jeg sidder og kigger på jer lige nu, så ved jeg, vi er ikke så forskellige. Nu kan jeg også se en, der hedder Monam. Jeg ved ikke lige, om det er navnet, men jeg kan i hvert fald se dig på min skærm. Jeg kan stadigvæk se Lene, jeg kan se Rikke, og så kan jeg se Sofia. Når jeg ser på jer fire, og også nogle, måske alle jer andre, hvis I lige scroller ned her, så tror jeg ikke, vi alle sammen er så forskellige.
Det eneste, der gør os forskellige, det er vores resultater. Så hvis vi godt kunne tænke os at ændre noget i vores liv, så er vi også i stand til det. Spørgsmålet det er bare, om vi har tænkt os at gøre noget ved det. Fordi du er nemlig fuldstændig i stand til at ændre din egen indkomst. Og ikke så sjældent, så får Kasper og jeg lidt skudt i foden, at det eneste, vi er fokuseret på, det er økonomi og penge. Og jeg kan love dig én ting. Penge vil aldrig nogensinde gøre dig lykkelig. Det er nemlig rigtigt. Penge vil aldrig nogensinde gøre dig lykkelig. Men den udtalelse, den er nærmest også lige så latterlig, som hvis nogen de kommer og sagde til dig, at du kan ikke køre rundt i Aalborg centrum eller i Los Angeles centrum på et køleskab. Nej, selvfølgelig kan man ikke det. Penge, de er ikke skabt for at skulle gøre dig lykkelig. De er skabt for to ting. For at give dig komfort i livet, og så er de skabt for, at du kan yde en masse service. Altså du kan hjælpe en masse mennesker, uanset hvilket felt eller hvilken branche det her det måtte være indenfor. Så du er fuldstændig i kontrol over din økonomi, og selvom du måske må tænke, at det der styrer mine kunder, det styrer konkurrencen, det styrer markedet, af min chef, af virksomheden, så kan det også godt være, at det virker som de oplagte svar, men det egentlige svar, det lover jeg dig, det skal findes inden i dig selv. Så det her, det er uden tvivl en team, som kommer til at kunne forandre dit liv. Der er nemlig kun to ting, du skal vide for at forbedre din indkomst. To ting, du skal vide, hvor du er, og så skal du vide, hvor du er på vej hen. Og så skal du simpelt sagt begynde at tage nogle skridt, der kan bringe dig i den retning. Det er så simpelt og så åbenlyst, som der står lige her. Du skal vide, hvor er jeg i dag? Hvor vil jeg gerne være, lad os sige, 3, 6 eller 12 måneder fra i dag? Og så skal jeg begynde at tage nogle skridt, der kan bringe mig i den retning. Det er så simpelt og så åbenlyst, vi sidder og tænker lige nu. Hvorfor er det så, at vi kan sidde fast? Og jeg garanterer dig, det her det er alt, hvad der er til det. Du skal vide, hvor du er, hvor du gerne vil hen, og så skal du begynde at bevæge dig i den retning. Og alligevel så kan man sidde med mange af de samme resultater år ind og år ud, måned efter måned, uge efter uge, dag efter dag. Velvidende, at man er i stand til at gøre det langt bedre, end ens resultater de faktisk viser. Så til at starte med, der følte jeg også på en eller anden måde, at jeg sad fast i mit liv. Jeg følte på en eller anden måde, at jeg var i stand til mere. Jeg havde et begær, et drive, en lyst, en motivation. Kald du, hvad du ville det, ind i mig selv, om at bringe mere mit potentiale til overfladen. Og alligevel så følte jeg bare, at jeg sad fast. Og til at starte med, der troede jeg, at det skyldtes, at jeg ikke havde nogen klare mål i mit liv. Jeg vidste simpelthen ikke, hvor jeg var på vej hen. Men jeg har fundet frem til, at den egentlige årsag, det er ikke så meget, at vi mennesker vi er udfordret på, hvor vi gerne vil hen i livet. Hvis jeg havde muligheden for at sætte mig ned i 15 minutter med hver især jer, der sidder her på kaldet her i aften, og så spørge, hvad du virkelig godt kunne tænke dig. Hvad er dine ønsker? Hvad er dine drømme her i livet, både personligt og professionelt? Så er jeg ret så overbevist om, at du vil kunne komme op med nogle idéer, du vil komme op med nogle ønsker i forhold til, hvad du gerne vil. Så det er ikke den egentlige udfordring, at folk ikke ved, hvor de gerne vil hen. Det kan godt være, at det ikke er tydeligt formuleret, og det kan også godt være, at det ikke er skrevet ned på et stykke papir. Men de fleste mennesker, de har en idé om, hvad de godt kunne tænke sig med deres liv. De har en eller anden større vision med deres liv. Så det er ikke den egentlige udfordring. Nej, lidt besynderligt, så skal den egentlige udfordring findes i, hvor du er, og ikke hvor du er på vej hen. Og når jeg taler om, hvor du er, så er det ikke så meget, at I måske er placeret lige PT i Danmark, og vi er placeret her i USA, i Los Angeles. Det er ikke, hvor vi er fysisk til stede. Det er langt mere, hvor vi er mentalt. Og det bruger vi ikke særlig meget tid på at tale omkring. Den helt store udfordring, det skal findes i det, vi kalder for paradigmer. Og jeg skal komme med en definition lige her lidt senere. Men du kan nærmest se et paradigme som en lang række af vaner og overbevisninger, som bare er programmeret ned i din og min underbevidsthed, og som styrer du og jeg fuldstændig ubevidst. Det vil sige, hvis du er blevet fortalt, at penge, det er roden til alt ondt. De rige, de er grådige og har det ikke sjovt. Penge, det gør dig ikke lykkelig. Og man kan ikke købe sig til lykke. Hvis det er nogle af de ting, du har fået fortalt, så er det også i høj grad den måde, det kommer til at påvirke dit liv og dine resultater. Hvis du har fået at vide, at du ikke skal gøre for meget opmærksom på dig selv, hvis du har fået at vide, at du skal lade være med at skille dig for meget ud, du skal bare gå ud og lege med de andre børn og så være som dem. Hvis du har fået at vide, at du bare skal passe ind og trække et nummer og så stille om bag i køen, så er det nogle af de ting, der i meget høj grad påvirker, hvordan dit liv det kommer til at udfolde sig. Og jeg tror, at du og jeg, vi godt ved,
at det ikke er noget, vi har lyst til at leve med resten af vores liv. Men alligevel, fordi det er så dybt programmeret ned i vores underbevidsthed, så viser det sig, at i et tilfælde mellem 95-97% af befolkningen, så mange af de vaner og de overbevisninger, vi bliver givet fra barnsben, fra vi var 0, 1, 2 år, og til vi måske blev en 14, 15, 16 år, det er stadigvæk dem, der kontrollerer os her i dag. Så hvis vi ønsker at skabe en permanent forandring i vores liv, så handler det ikke om, at vi skal have en ny certificering. Det handler ikke om, at vi skal læse en bog mere. Det handler ikke om, at vi skal tage på en uddannelse mere. Det handler ikke om, at vi skal have en masse mere erfaring. Det handler om, at vi er nødt til at ændre den måde, vi tænker på. Vi er nødt til at ændre vores eget paradigme. Fordi jeg tror, både du og jeg, vi kunne blive enige om, at der findes mennesker, som har vildt meget erfaring, men som ser ud til at sidde fast. Og så kan vi finde andre personer, som måske lige er startet på livet, og ser ud til at gøre det sindssygt godt. Så kan vi kende andre personer, som måske, lad os sige, de ikke har særlig meget uddannelse. De har ikke lært særlig meget, og alt hvad de rører ved, det lykkes det ved. Og så kender vi andre personer. De har måske en hel masse uddannelse, og alligevel så sidder de fast. De har svært ved at omsætte det. Det bør virkelig få os til at tænke, hvad er det egentlig, der kontrollerer mine resultater? Det er ikke din viden, det er ikke din baggrund, det er ikke dit køn, det er ikke din alder, det er ikke din uddannelse, det er ikke din erfaring. Det har at gøre med dit paradigme, det har at gøre med beslutninger. Og når du beslutter dig for, at du vil ændre dit eget paradigme, så garanterer dig, så vil dine resultater også ændre sig. Alt hvad vi ser på ydersiden, alt hvad du ser i dine omgivelser, det er en direkte refleksion af det, der sker inden i dig selv. Og måske du sidder og tænker lige nu, ej, det er for meget det der, Jeppe. Den der ting, der skete derovre, det er ikke min skyld. Måske er det ikke din skyld. Men hvis du er klar på at tage ansvaret for, at det er din skyld, så har du også muligheden for at gøre noget ved det. Så har du faktisk taget nøglerne til friheden. Du har taget nøglerne til at skabe dit eget liv. Og det tror jeg, det er den største udfordring for os mennesker, det er, at vi bebrejder omstændighederne, vi bebrejder situationen, vi bebrejder de andre personer, for at vi er, hvor vi er i vores liv. Og hvis det er en måde, man har tænkt sig at fortsætte med at leve sit liv på, så garanterer dig, så vil vi ikke komme særlig langt. Du og jeg, vi er i stand til at gå ud og skabe fantastiske resultater. Bare her til morgen, der nævnte Bob Proctor historien omkring Edmund Hillary. En person, som har besteget Mount Everest tilbage i 1953. Og hvis du stopper op og tænker over det, 1953. Alt det folk sagde til ham, det var, at enten så måtte du vende rundt, du måtte give op, eller så ville du dø. Du finder faktisk stadigvæk personer op på Mount Everest, som nærmest er indkapslet i is, der døde af at klatre det her bjerg her. Men fordi han kunne se det, han kunne se sig selv på toppen, så lykkedes han med det. Det er også den eneste forudsætning, du skal tage i forhold til at nå dine mål og dine drømme, det er, hvis du kan se det, hvis du kan se det i dit sind, så kan du også holde det i din hånd. Hvis du kan se det herinde i et billede i dit eget sind, så kan du også skabe det i dine egne omgivelser. Men der, hvor det bliver svært, det er at tænke det her. Tænke det her, når omgivelserne de er fuldstændig anderledes. Når økonomien den skrænter. Når ens mand eller ens kone er modstander af det, man har tænkt sig at gå ud og gøre. Når de andre de siger, at du ikke er god nok til det. Så kan det være svært at holde det her billede inde i sit selv. Men det er der, hvor det er ekstremt vigtigt at skelne mellem sandheden og udtrykket. Fordi det, der er på din bankkonto lige nu, det vil du måske sige, jamen det er jo virkeligheden, det er realiteterne. Og faktum er faktisk, at det er det ikke. Det, du har på din bankkonto, det er blot et udtryk for de tanker, du har haft på et tidligere tidspunkt. Så hvis du ønsker at ændre det, der står på din bankkonto eller på din badevægt, så er du også nødt til at ændre det, der sker inden i dig selv. Og når du begynder at gøre det, så garanterer dig, så alt, hvad der sker herude, det vil også begynde at forandre sig. Og det er lige præcis det, tænk dig til resultater, det er designet til at gøre. Det er designet til at ændre dit paradigme. Så jeg vil ikke gå igennem en hel masse detaljer af det her. Det her webinar, det er for de personer, som seriøst overvejer, om de skal træde ud og så satse på dem selv. Om de virkelig skal gøre noget ved deres inderste mål og deres inderste drømme og ønsker. Hvis det er dig, så vil jeg opfordre dig til,
tag et seriøst kig på det her. Og du sidder måske lige nu og tænker, jamen nu er Jeppe da vist ude på at sælge mig noget. Og jeg vil også til dels give dit paradigme ret. Ja, Jeppe, han er ude på at sælge dig noget. Men når det kommer til salg, så er det også bare vigtigt at forstå, at salg, det er at hjælpe en anden person med at træffe en beslutning, som vi selv har svært ved at tage på egen hånd. Og hvis jeg kigger tilbage til den gang, hvor jeg var i Siemens, og jeg overvejede at tage den her konsulentuddannelse under Bob Proctor, så kan jeg love dig, mit paradigme, det bankede derudad. Jeg tænkte, nu er Bob Proctor der om nogen ude på at sælge mig. Men i dag, der kan jeg også bare kigge tilbage, at faktum, det var, at det var han faktisk ikke. Han var ude på at hjælpe mig, oprigtigt hjælpe mig. Men mit paradigme, det forsøgte at bevare mig, hvor jeg var, i komfortzonen og med de samme resultater, som jeg altid havde haft. Så begynd virkelig at overveje, hvad vil det betyde for dig, hvis du begynder at tjene lidt mere? Hvis du kunne begynde at nærmest skabe din egen hverdag, så i stedet for, at der var nogle omgivelser, der var en chef eller en virksomhed, som dikterede, hvordan du skulle leve dit liv, så kunne du måske begynde at indrette din hverdag, som du virkelig godt kunne tænke dig det. I stedet for, at det var kunderne, der bestemte, hvor meget du tjente, så var det måske dig, der bestemte, hvor meget du tjente. Så i stedet for at lade omgivelserne diktere din tankegang og dine resultater, så var det dig, der dikterede dine egne resultater. Og det ved jeg også, Kasper, han kom ind på lidt senere. Du er nødt til at indtage hovedrollen i din egen film. De fleste mennesker, de lever en birolle i deres egen film. Men prøv bare lige at stå op og tænke over det her. Det er din egen film. Din film. Ikke Jeppes film, ikke Kaspers film, ikke Bobs film. Du kan skabe din egen film. Så sørg nu for at indtage hovedrollen i den. Og alt for ofte, så gør vi ikke det her. Hvorfor? Fordi paradigmet, det begrænser os. Godt. Lige for at forklare lidt mere, det er et 24 ugers træningsprogram og coachingforløb. Det er et nyt paradigme, der skaber permanente forandringer. Du får adgang til vores community. Du får mentorskab via Kasper og jeg over 24 uger. Så nogle af jer er måske en del af Klub 3%-sagen. Nogle af jer har måske bare fulgt os i Millionær-mindset-gruppen. Nogle af jer har måske bare fulgt os på vores fanside. Det her, det er et forløb, hvor vi kommer til at holde dig i hånden. Vi kommer til at vise dig præcis, hvad det er for nogle ting, du skal gøre, og hvordan du skal gøre de ting her. Og intet mindre end her til morgen, der fik jeg en sød besked af en, som jeg tror, der er en del af Klub 3%-serien, og hun skrev, jamen er det her ikke sådan meget en form for hjernevaskelse, det vi har gang i Bering og Søgaard? Hun havde nemlig studeret en hel masse med sekter og religion og det ene og det andet. Og så begyndte jeg sådan lige at tænke over det her, og så tænkte jeg, jamen det er vel også den måde, vi er opdraget på, at vi har fået fortalt vores navn nok gang, indtil vi så til sidst sagde, jamen Jeppe, det må være mit navn. Sproget, jeg taler i dag, det er fordi mine forældre, de har gentaget det så mange gange. Min far, han sagde altid til mig, han er min mor og far, de bor i Aalborg. Min far har altid sagt til mig, det eneste sikre, det er at have et fast arbejde. Det eneste sikre, det er at have et fast arbejde. Og det har min far sagt, og han siger det stadigvæk den dag i dag. Jeg er 29 år, det har han sagt i 29 år. Hvis ikke det er en eller anden form for hjernevaskelse, så ved jeg ikke, hvad det er. Men faktum det er bare, at han har valgt at tage nogle idéer, som formentlig ikke gavner mig, og så plante det direkte i min underbevidsthed. Og så har det i høj grad styret, hvordan jeg har levet mit liv. Så Kasper og jeg, vi er på ingen måde ude på at fortælle, hvordan du skal leve dit liv, eller hvordan du skal tænke. Den eneste ting, vi gør, Kasper og jeg, det er, at vi hjælper dig med at få forståelsen for, hvordan du ved at begynde at tænke anderledes, så kan du også ændre dit eget paradigme, og dermed skabe de resultater, som du godt kunne tænke dig. Og det er lige præcis det her, det handler om. Det handler om at spørge sig selv, hvordan kunne jeg virkelig godt tænke mig at leve mit liv? Hvis alting det var muligt, hvis ikke der var begrænsninger eller knaphed på tid, ressourcer, timing, mennesker, hvad end det måtte være, hvordan kunne jeg så virkelig godt tænke mig at leve mit eget liv? Og ofte så giver vi ikke engang os selv tilladelse til at tænke de tanker. Ofte så siger vi til os selv, jamen det kan ikke lade sig gøre på grund af det her, det kan ikke lade sig gøre på grund af det her, det kan ikke lade sig gøre på grund af det her. Stop. Stop op og tænk. Hvordan kunne du virkelig godt tænke dig at leve dit liv? Spørg dig selv. Giv dig selv tilladelse til at tænke de tanker. Og når du har gjort det på et intellektuelt plan, så er det, at vi skal ned og ændre paradigmet. Fordi det at spørge sig selv, hvordan man godt kunne tænke sig at leve sit liv, det er en intellektuel øvelse, det med at sætte mål og sætte sin drømme. Men det med at nå sin mål, det er en principiel proces. Det fungerer præcis på den samme måde for mig, som det gør for dig.
Så som du måske har set, så ved du også godt, at prisen for det her forløb, den bliver 125.000 kroner inklusive moms her 1. marts. Og nogle af jer sidder måske og tænker, 125.000, det er godt nok mange penge. Sammenlignet med hvad? Sammenlignet med hvad? Du kan knap nok købe en god brugt bil for 125.000 kroner. Du kan på ingen måde købe dig et hjem for 125.000 kroner. Men det du kan, det er, at du kan ændre dit liv, og du kan ændre dit liv mange gange. Så hvis du synes 125.000 kroner, det er mange penge, så vil jeg gøre dig selv den store tjeneste at komme med i det her forløb hurtigt. Fordi så er der virkelig et pengeparadigme, som vi skal til at arbejde med. Forløbet koster kun 75.000 kroner, som det er lige nu. Og det er din aller sidste chance for at komme med. Du får livsadgang til alt dit materiale, så det er noget, Kasper og jeg, vi smider oveni. Og så som følge af, at vi står herovre, jeg kan faktisk stå ned og se på de her tre bogstaver, LAX, at vi står over i Los Angeles, så har vi valgt at smide en helt fantastisk og meget, meget enestående og unik bonus oveni. En vanvittig bonus på det her webinar til en værdi af 20.000, hvor jeg lover dig, at du kommer til at komme i langt tættere kontakt med Kasper og jeg. Det vil sige, lige så snart du har en udfordring, så vil vi være der for dig. Fordi du skal vide, dit mål, lige så snart du vælger at starte på det her, så bliver det mit mål. Mit største ønske, det er at se dig lykkes. Fordi jeg ved, når du lykkes, så lykkes jeg også. Men i langt de fleste tilfælde, så glemmer vi, at Jeppe, han kan kun tage det ene skridt. Du er nødt til at tage det andet skridt. Og så vil nogen, jeg modtog en besked fra en, der hedder Lars her til, jeg tror det var i går eller her til morgen, hvor han sagde, han kunne virkelig godt tænke sig at starte på det her forløb, men han havde bare ikke pengene i forhold til det her. Så skrev jeg en lille sød besked tilbage. Har du truffet en committed beslutning om at gøre det her? Og så sagde han, at ja, det havde han. Og så lidt længere ned i beskeden, der skrev han så, at han lige havde vundet 540 kroner i lotteriet. Så tænkte jeg, okay, lotteriet, det er måske ikke lige der, jeg vil satse mine penge, hvis jeg virkelig godt kunne tænke mig at forandre mit liv. Og det er det ikke så meget for at udstille Lars her, nu har jeg også kun nævnt hans fornavn, men det er for at fortælle, hvad er det egentlig, vi bruger vores penge på? De penge var jo langt bedre givet ud, hvis han investerede dem i sig selv. Og det der sker, det er, når vi træffer en committed beslutning, så begynder alting også bare at forandre sig. Du har ikke brug for penge i forhold til at købe en bil. Du har ikke brug for penge i forhold til at købe et hus. Og du har heller ikke brug for penge i forhold til at købe et coachingforløb, før du har truffet en committed beslutning om at gøre det her. Og du sidder måske og tænker lige, når jeg træffer beslutningen, så skal jeg jo have pengene. Ja, det er også korrekt. Men hvis ikke du har truffet beslutningen om, at det her det er noget, jeg virkelig gerne vil, så vil de penge heller ikke komme. Det svarer til, at du sætter dig ind på en restaurant, og så forventer du, at kokken ude i køkkenet, han bare begynder at lave den mad, som du godt kunne tænke dig, uden du nogensinde har lagt din bestilling. Sådan virker det ikke. Du er nødt til at træffe en committed beslutning. Og en committed beslutning, den er altid bakket op med handling. Og først når du bakker den op med handling, først der vil du også se, at tingene de begynder at forandre sig. Bare her til morgen, der så vi to konsulenter stå i lokalet, rejse op og spørge Bob. Der var en, hun var midt i en skilsmisse. Og hun frygtede simpelthen at skulle gå fra ham, manden her. Hun var ikke glad for ham. Hun synes han behandlede hende dårligt. Og hun synes også, at han var dårlig til at give hendes børn en god opdragelse. Men alligevel så var hun sammen med ham. Så ville hun måske spørge, jamen, hvorfor blev hun dog der? Jo, hendes bekymring det var, at han havde tænkt sig at tage alle pengene. Han vil ikke efterlade noget som helst til hende. Og det er jo måske et svært dilemma at blive stillet i som kvinde. Du har ikke særlig høj indkomst, og det havde hun ikke. Jeg tror, hun har sagt, hun har nærmest bare brugt sine sidste kroner for at komme med til den her træning her. Så har hun to børn, som hun skal brødføde, og alligevel så ved hun ikke, om hun skal blive hos manden eller træde sig sats på sig selv. Og det var et spørgsmål, hun stillede til Bob Proctor. Ved I, hvad Bob han svarede? Forlad ham. Lad ham tage alle pengene. Lad ham få det hele. Hvis du tror på dig selv, så træder du ud, og så gør du noget ved det her. Og lige i det øjeblik, så begyndte hun at snakke, og så sagde Bob, du lytter ikke. Du lytter ikke til mig. Lyt. Hvis du tror på dig selv, så træder du ud, og så ændrer du din egen situation.
Og det er lige præcis det her, det er designet til at gøre. Det er, det handler ikke om, at du skal have mere viden. Det handler ikke om, at du skal have en uddannelse mere. Det er, det handler om, at vi er nødt til at have en dyb, overbevist tro om, at vi kan gøre det her på et ubevidst plan. Fordi først når vi har det, først der vil vi se, at tingene de begynder at forandre sig. Så hvis du gerne vil sikre dig din plads, så vil jeg opfordre dig til, overfør 10.000 kroner via MobilePay. Og har du ikke muligheden for at overføre 10.000, så start med de 5. Det er lidt forskelligt, hvordan ens MobilePay den er sat op. Men træd ud, og så træf den her beslutning. Jeg kan selv huske den aften, hvor jeg havde den her snak med Kasper, og en, der hed Doc Dane. Jeg var så sindssygt nervøs. Jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre. Jo, jeg vidste nok godt, hvad jeg gerne ville gøre, men der var noget helt andet og noget helt stærkere, der sad op på skulderen og forsøgte at tale mig fra det. Det sagde Jeppe, du har et fast arbejde, du har en lejebil fra dit firma, dine forældre de er så stolte af, at du har det job her, du har en fast, sikker indtægt hver måned, du har en masse gode kollegaer i dit job, osv., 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 osv. Men alligevel så var der noget inde i mig, som sagde, Jeppe, det er ikke det her, du vil. Der er noget andet, du virkelig godt kunne tænke dig. Og i dag, der har Kasper og jeg, der er vi blevet anerkendt af Bob Proctor med den pind her, nu ved jeg ikke, om I kan se den, af vores mentor, som er nogle af de bedste coaches inden for det felt her. Doc Dane, han der var min coach, en af mine coaches til at starte med, han sagde i går, at den gang, hvor Kasper og Jeppe de startede på det her, der sov de ned i billiard eller puslerummet, legerummet på hotellet. Og det er fuldstændig korrekt. Den gang, hvor Kasper og vi startede, der sov vi nede i et rum på hotellet. Vi havde ikke engang tilladelse til at sove der, men vi tænkte bare, at vi har ikke råd til det her hotel her, så vi sover hernede, fordi vi ville simpelthen det her så meget. Så vi fandt en vej. Så det er aldrig nogensinde pengene, der holder en tilbage. Lad være med at overbevise dig selv om det. Hvis du tror, det er pengene, så garanterer dig, så vil du have de samme problemer resten af dit liv. Når vi mennesker, vi ønsker noget nok, så finder vi også en vej. Når vi mennesker, vi ønsker noget nok, så finder vi også en vej. Når vi mennesker, vi ønsker noget nok, så finder vi også en vej. Prøv at tænke over det. Hvis du vil noget nok, så kan du også finde en løsning. Så et paradigme, hvad er det, der holder os tilbage? Det er et mentalt program, der har næsten fuldkommen kontrol over al vores vanemæssige adfærd. Og hvis vi stopper op og tænker over det, så næsten al vores adfærd, den er faktisk vanemæssig. De fleste af de ting, du og jeg, vi gør, de er vanemæssige. De er programmeret ned i os, fra vi var helt små, og alligevel så styrer de vores liv den dag i dag. Men vi kan ikke blive ved med at bebrejde fortiden, vi kan ikke blive ved med at bebrejde vores forældre og vores opdragelse. Vi er nødt til at vokse op, og så begynde at tage ansvar selv. Fordi nøglerne til frihed, det er at begynde at tage ansvar for sit eget liv. Så den her tegning, der vil jeg prøve at gå lidt mere dybt med i forhold til, hvordan den ændrede vores liv. Du har formentlig set den før, men jeg kan ikke gentage det nok, hvor vigtigt den egentlig er, for at få en forståelse for, hvorfor nogen, der de virkelig ser ud til at lykkes, mens de fleste andre mennesker, de ser ud til at sidde fast. Lad os prøve at kigge på dit sind og dit paradigme. Vi kalder den her for the stick person. Den store cirkel vil gerne have dig til at lade repræsentere sindet, og den lille cirkel hernede, det er kroppen. Så kan du dele sindet op i to halvdele. Den ene, det er det, vi kalder for bevidstheden, og den anden, det er det, vi kalder for underbevidstheden. Det er også nede i underbevidstheden, at dit paradigme, det ligger. Og så nederst, der har du så kroppen. Og grunden til, at kroppen den er mindre end sindet, det kan godt være, at når du kigger på mig, så er 1,92 høj, og man vil umiddelbart tænke, at den største del af Jeppe, det er hans krop. Men faktum er, at det er den mindste del af mig. Den største del af mig, det er den, du aldrig nogensinde kommer til at se. Det er kraften i mit sind. Så det her, det er uden tvivl den mest værdifulde illustration, vi nogensinde har lært. Bevidstheden, det er, hvad du ved. Paradigmet, det er det, der styrer dine resultater. Så det er ligegyldigt, hvor meget du ved. Du kan måske sådan ikke genkende til noget af det, som Kasper og jeg vil fortælle dig, men sige, jeg har set The Secret, jeg har studeret mange af de her forløb, jeg har taget en del kurser, jeg har læst en del bøger. Men hvis dine resultater, det ikke viser det, du virkelig godt kunne tænke dig, så er der et gab mellem din bevidsthed og det, der ligger i din underbevidsthed. Og det er først, når du ændrer, hvad der sker på et ubevidst plan, at tingene de vil begynde at forandre sig. Så prøv lige at tage et kig på områderne af dit liv, som dit paradigme, det har en enorm indflydelse på. Eksempelvis så styrer det din egen opfattelse, hvordan du ser tingene. Ikke så sjældent så siger folk til os, jamen, det er ikke det rette tidspunkt det her, jeg skal lige have færdiggjort det her projekt på arbejde, så er det et bedre tidspunkt for mig. Jamen hvad nu hvis den person havde sin opfattelse og sagde, ved du hvad, mine drømme og mine mål, de er de mest vigtige for mig,
Så selvfølgelig er det rigtige tidspunkt nu. Bare ved at ændre den opfattelse, så vil han også kunne begynde at forandre sit liv. Det styrer også, hvordan du bruger din tid. Det styrer, hvordan du er kreativ. Det styrer din egen effektivitet. Og jeg kan se, Kasper, han lige siger, at den allerførste har allerede committet sig til forløbet. Stort tillykke. Skriv det endelig lige en kommentar, hvis du er frisk på det. Smid det i en kommentar, så kan vi se det derude. Super sejt. Fordi paradigmet, det styrer os nemlig. Det styrer vores kreativitet. Og nogle af jer vil måske sidde og tænke, jamen jeg er ikke særlig kreativ. Dem, der er kreative, det er musikere, det er kunstnere, det er forfattere, det er fotografer, det er malere. Det er de kreative folk. Men begynd at forstå, at vi alle sammen lige kreative. Den eneste forskel, det er bare, om vi udtrykker vores kreativitet. Når det kommer til din effektivitet, så tror jeg også, at både du og jeg, vi godt ved, at om det er Lene, Rikke, Sofia, og nu vil jeg lige prøve at gøre mig selv en tjeneste og scrolle lidt ned her, eller om det er Rebecca, om det er Anja, eller om det er Jessie, eller om det er Pernille, uanset hvem det måtte være, så tror jeg, vi ret hurtigt kan blive enige om, at alle os, der sidder her, vi har alle sammen kun 24 timer. Når det bliver mørkt, så er tiden gået for os alle sammen. Så det handler ikke så meget om de her timer, vi får i døgnet. Det handler i langt højere grad om, hvordan vi bruger dem. Og det, du har brugt din dag på, det kommer også til at betyde, hvordan dit liv det kommer til at se ud. Det styrer også din egen produktivitet. Så nogle mennesker de kan tjene mere på en time, end nogle mennesker de kan tjene på en hel måned. Og så vil man måske så tænke, jamen, det lyder da urimeligt at tjene mere på en time, end man gør på en hel måned. Nej, det er lovene, der styrer det. Din indkomst, den er direkte styret af loven om kausalitet, årsag og virkning. Det, du putter ind, det er også det, du får ud. Og i langt de fleste tilfælde, så er vi langt mere fokuseret på, hvad kan jeg få? Men vi har glemt én ting. Vi er nødt til at putte noget ind. Du kan ikke sidde foran ovnen og så forvente, at der kommer varme, hvis ikke du først har puttet noget brænde ind. Først putter du brændet ind, så kommer varmen. Sådan fungerer det også i vores liv. Det styrer vores egen logik. Jamen Jeppe, det er jo ulogisk. Jeg er alene mor til 2 børn. Jeg har ingen penge på min konto. Timing er elendig. Min dagpenge er ved at løbe ud. Det giver ikke nogen mening for mig. Det er ulogisk. Det styrer vores logik. Hvis du ønsker at skabe forandringer, hvis du virkelig ønsker at tage dit liv til fuldstændig nye højder, så er du også nødt til at begynde at tænke anderledes. Måske du på et tidspunkt har set en reklame fra Apple, som var lavet af Steve Jobs. Think different. Der viste han Edison, han viste Einstein, han viste de store sportsstjerner, han viste Maria Montessori, han viste nogle af de største gennem tiden. Hvorfor er det, at vi beundrer dem? Hvorfor er det, at han viser dem i den her reklamefilm? Fordi de turde at tænke anderledes. De turde at bryde op med almindelig sund fornuft. De turde at bryde op med logikken. Og når du er klar til at give slip på logikken, almindelig sund fornuft, så lover dig, så vil dit liv også begynde at forandre sig. Og så vil din indkomst også begynde at forandre sig. Og som jeg sagde til at starte med, det handler ikke kun omkring penge. Og ofte så siger folk, jamen succes, det er jo ikke noget med penge at gøre. Nej, succes, det er den progressive realisering af et værdigt mål. Du ved, hvor du er, du ved, hvor du gerne vil hen. Men penge, jeg kan garantere dig en ting, det er et af de midler her i verden, som kommer til at have allerstørst indflydelse på dig, lige efter oxygen, altså ilt. Hvis du mangler penge, så svarer det næsten til at mangle ilt. Det er ekstremt svært at overleve, og det er ekstremt svært at gøre en masse godt for en hel masse andre mennesker. Så i stedet for at sige, at penge er noget ondskabsfuldt, så prøv at stille det her spørgsmål. Hvis jeg havde 10.000, 20.000 eller 50.000 mere om måneden, hvad kunne jeg så godt tænke mig at bruge de penge på? Hvad vil jeg gøre godt for mig selv? Hvad vil jeg købe til min familie? Og hvem kunne jeg godt tænke mig at hjælpe? Så lover jeg dig, så begynder dit perspektiv i forhold til penge fuldstændig at forandre sig. Men udfordringen det er, at vores paradigme, det bokser os ind. Det får os til at se tingene på bestemte måder. Så jeg vil have dig til at begynde at starte med at ændre dit paradigme. Og når du ændrer dit paradigme, så vil du også se, at boksen den forsvinder. Det er ikke sikkert, at dit paradigme det forændrer sig. Men når du begynder at ændre dit paradigme, når du begynder nærmest at begynde at gå med på de idéer, som jeg fortæller her i dag, eller her til aften hjemme i Danmark, så vil du også begynde at se, men faktisk, så kan jeg begynde at forandre mit liv. Det betyder ikke, at du vil forandre dit liv, men det betyder, at du kan forandre dit liv. Og når du begynder at forandre dit liv, jamen så prøv bare at forestille dig, hvilke områder af dit liv, det vil have en positiv indvirkning på.
Jeg tror her til morgen, der sagde Bob Proctor, der var en, der spurgte, jeg kan ikke huske, hvad spørgsmålet det var, men svaret det var i hvert fald, at du kan nemt måle, hvad du giver op, men du kan aldrig måle, hvad du får. Du kan nemt måle, hvad du giver op, din faste indtægt, dine nuværende kunder, din nuværende mand, dit nuværende job. Det kan du måle, fordi det ved du, hvad det er. Men du kan ikke måle, hvad du får. Men forstå mig, og stol på mig, og tro på mig, og vid med dig selv, at hvis du giver op på noget, eller giver slip på noget, af en lavere natur, så lover dig, så vil du også få noget af en højere natur, noget af en højere værdi. Jeg var bange for at give op på mit job i Siemens. Jeg vidste, hvad jeg havde. Jeg vidste, hvad jeg fik. Altså, hvad jeg fik på daværende tidspunkt. Men jeg vidste ikke, hvad jeg ville få ud i fremtiden. Og derfor ville jeg gerne blive i det. Men det er ikke sådan, det fungerer. Du er nødt til at stole på, at de her prikker, de binder sig sammen en gang ude i fremtiden. Så forandringen, den vil uden tvivl, den vil være stor. Og den vil også være permanent. Bob han sagde her i forgårs, der var en, hun følte, hun havde gjort det ret godt. Men hun var usikker på, om det her det egentlig ville vare ved. Vil den her succes, hun har fået, vil den vare ved? Så længe du er bevidst kompetent, og så længe du bliver ved med at studere og tænke dig til resultater, så garanterer dig, så vil dine resultater, de vil vare ved. De vil vare ved. Og det er uanset, om du er coach, om du er tømmer, om du behandler, om du er ansat i et firma, om du er leder, om du er chef, om du er frisør, uanset hvad det måtte være. Hvis du er bevidst kompetent, og du studerer det her hver dag og tager handling på det, så vil dine resultater, de vil forandre sig, og de vil forbedre sig. Så prøv at forestille dig, hvad det vil betyde for dit liv, hvis det eneste, der ændrede, det bare var måden, du brugte din tid på. Hvis du i stedet for at skulle knokle 8-10-12 timer hver dag, så kunne du måske gøre det på den halve tid. Nå de samme resultater, men med større lethed og med mindre timer. Hvad vil det så betyde for dig og for dit liv? Hvad vil det betyde for din evne til at tjene penge? Hvis du i stedet for at skulle sælge din tid måske for 200 kr. I timen til en arbejdsgiver, eller 300 kr. I timen til en arbejdsgiver, eller i stedet for at skulle sælge din tid til 600 kr. Eller 800 kr. Til dine kunder, hvad vil det så betyde, hvis du kunne gøre det for det dobbelte, eller hvis du ikke engang skulle sælge din tid? Fordi hvem er interesseret i folks tid? Så jeg vil godt ved med, at der er ikke nogen af jer her, der godt kunne tænke jer at betale mig, bare for at få min tid. I vil gerne betale mig for, at jeg kan hjælpe jer med at skabe resultater. Aha. Tænk lige over den. Vi betaler ikke frisøren bare for at sidde i stolen, og så fik vi en time af frisørens tid. Er vi enige om det? Vi betaler ham for at skabe en flot frisyr, en flot klipning på os. Om det så tager 5 minutter, eller det tager 50 minutter, eller det tager 5 timer, ja, der vil jeg da faktisk våge at påstå, ham der kan gøre det på 5 minutter, og det ser lige så godt ud som ham, der skulle bruge 5 timer, ham vil jeg da hellere have. Så det her, det handler ikke så meget om tiden. Det handler om den værdi, den service, du leverer. Og den har altså ikke altid noget at gøre med din tid. Så det er vores helt klare bevisning, at uddannelsessystemet, det har fejlet på et område. Uddannelsessystemet, det har lært os sindssygt meget værdifuld information, men det har bare aldrig nogensinde lært os, hvordan vi ændrer vores gamle paradigme. Så derfor gør vi ofte ikke, hvad vi allerede ved, hvordan vi skal gøre. Du ved allerede en hel masse. Se her. Du har høj intellektuel viden, du har læst nogle bøger, du har taget nogle kurser, du har en masse erfaring. Og alligevel så dine resultater, de matcher det ikke. Du kender andre folk, de er ikke lige så begavet som dig, de har ikke lige så meget erfaring som dig, de har ikke lige så meget viden som dig, og alligevel så får de bedre resultater. Og det kan en gang imellem godt frustrere dig og medføre en lille smule forvirring. Hvordan i al hulen hermen kan det være, at det er tilfældet? De har ikke mere viden. De har ikke mere erfaring. De virker ikke til at være mere begavet. Og alligevel så gør de det bedre. Og du sidder måske med viden, erfaring og en masse kompetencer og en masse papir og en hel masse godt på hjertet. Og alligevel så matcher dine resultater det ikke. Det er fordi vi aldrig nogensinde har lært at ændre vores eget paradigme. Så det her, det er nok den vigtigste illustration. En af de vigtigste, vi i hvert fald kommer til at vise på webinaret her. Du kan indsamle al den her information, du kan læse alle de her bøger, du kan tilegne dig al den her viden. Hvis dit paradigme ikke ændrer sig, så vil du opleve de samme resultater. Uanset hvor meget viden du har på øverste hylde, så har det intet at gøre med dine resultater. Der findes unge personer, som aldrig nogensinde har set indersiden af skolen. Jeg tror Thomas Edison, han gik kun i skole i 3 år. Og i dag, der er vi nok taknemmelige for, at når vi går over og tænker, trykker på stikkontakten, så er der lys. Det kan vi takke ham for.
og han havde kun 3 års uddannelse. Hvis du sidder med 9, 12 eller 15, så har du måske 3, 4 eller 5 gange så meget uddannelse. Så er du ret godt stillet i forhold til Edison. Så det har ikke at gøre med din viden. Det har at gøre med dit paradigme. Fordi dit paradigme, det er det, der styrer dine resultater. Og først når du begynder at forstå, hvordan du kan ændre dit eget paradigme, så vil du også se, at dine resultater, de vil begynde at forandre sig. Så jeg vil helt klart opfordre dig til, selv hvis du har et lille spørgsmålstegn ind i dig selv, i forhold til, skal jeg gøre det her? Skal jeg blive en del af det her community, som Kasper og Jeppe de har bygget op over de sidste 4 år? Skal jeg træde ud og satse på mig selv? Skal jeg virkelig tage det her, tage mit liv seriøst? Fordi det her, det er ikke et spil for børn. Det her, det er et spil for voksne. Det handler om måden, du lever dit liv på. Og det var også det, Bob han sagde til en her til morgen. Du er ikke en lille pige længere. Du er ikke en lille dreng længere. Du er en voksen en nu. Og du er nødt til at begynde at vokse op, og så begynde at tage dit liv alvorligt, og selv at tage ansvar for det. Og hvis du er klar på at vokse med opgaven, hvis du er klar på at se, hvordan du virkelig kan begynde at skabe det paradigme, som vil skabe det liv, du godt kunne tænke dig, så er det her forløbet, der vil gøre det for dig. Når du også begynder at få den her bevidsthed omkring, hvordan man kan tjene penge, så vil du også se, at alle velhavende mennesker, de har flere indtægtskilder. Og jeg kan huske, den eneste måde, jeg var opdraget på, det var at begynde at se, jamen du skal bare gå på arbejde, og så hvis du arbejder der 37 timer, så har du også en vis indtægt. Jeg vekslede altså min tid for penge. Men den største udfordring for de fleste mennesker, det er ikke så meget, at de ikke er i stand til at veksle deres tid for penge. Det tror jeg alle sammen, vi er i stand til. Nej, udfordringen, det er at begynde at forstå, hvordan kan jeg tage mig selv en lille smule ud af ligningen. Så der er 2 måder at tjene penge på. Den ene, det er Jeppe på arbejde, og den anden, det er Jeppes idéer eller penge på arbejde. Så lad os prøve at kigge på det. Der findes nemlig kun 3 former for indkomststrategier, og den første, jeg lige nævnte, det er M1-strategien, så findes der også det, vi kalder for M2-strategien, og der findes også M3-strategien. Den første, det er den, som 96% af befolkningen, altså du og jeg, vi er opdraget med, det er, hvor vi veksler vores tid for penge. Så vi siger, jeg kan måske få 200 kroner i timen, jeg kan få 300 kroner i timen, jeg kan få 800 kroner i timen, jeg kan måske få 1000 kroner i timen, eller jeg kan levere 160 timer på den her arbejdsplads om måneden, og så kan jeg få en månedlig indtægt på et sted mellem 30 og 50.000 kroner, eller 25.000 kroner. Det er den, du og jeg, vi er vokset op med, det er den, de fleste mennesker, de gør brug af, og det er den, de bruger resten af deres liv. Den idé, jeg blev præsenteret for i en relativt ung alder, det var M2-strategien. Det er den, som 3% af befolkningen, de bruger. Det er, hvor de tager nogle af deres hårdt opsparede penge, og så investerer de dem i nogle ting, som kan give dem et afkast. Noget, som giver dem et afkast mellem 8 og 5% på årlig basis. Og hvis du har, lad os sige, 100.000 kroner, og du så kan investere dine penge i noget, som giver dig, nu så har vi et nemt tal, 10%, så er det 10.000 kroner på et år. Og så sætter du og tænker, de 10.000 kroner, dem vil jeg måske hellere bruge på en ferie. Fair nok, det kan du også vælge at gøre. Men jeg garanterer dig, de 10.000 kroner om 10 år, de vil være langt mere værd, end de 10.000 kroner, de er i dag. Så hvis du begynder at forstå effekten af akkumuleret rente, så vil du også bare se, at M2-strategien, det er en vanvittig god idé at begynde at involvere sig i. Og det er noget af det, vi hjælper folk med. Vi begynder at forstå, hvordan er det, du kan begynde at gøre brug af M2-strategien. Men den idé, som Bob han præsenterede mig for, det var M3-strategien. Det er den strategi, som kun 1% af befolkningen de kan bruge af, men som, hvor de tjener 96% af alle pengene i hele verden. Det er, hvor du multiplicerer din tid ved at sætte multiple sources of income op. Så hvis man bare kigger på noget af det, Kasper og jeg har gjort, lavet et webinar, et online webinar, nu tænker jeg ikke på det her, men for eksempel for Klub 3%-sagen, det har vist sig at generere også et afkast på 100%. Så når vi putter 1 krone ind, så får vi 2 kroner ud. Hvis vi putter 100 kroner ind, så får vi 200 kroner ud. Hvis vi putter 1000 kroner ind, så får vi 2000 kroner ud. Og det er uden, at jeg skal gøre mere. Jeg kan gøre det her, mens jeg, altså, det fungerer, mens jeg sover. Så hvis du begynder at forstå den effekt, at vi har været i stand til det, så lover jeg dig også, at så er du også i stand til det. Jeg kan huske en fotograf, som jeg arbejdede sammen med, hvor det hele tiden var, at man skulle sælge sine timer ved at sige, at jeg går ud på en opgave, og så sælger jeg mine timer i forhold til at levere nogle billeder. Men faktum det var, at den fotograf, han kunne begynde at undervise folk. Han kunne begynde at lave online kurser, som kunne hjælpe andre fotografer med at tjene penge på de ting her. Og det er, hvor du multiplicerer din tid ved at sætte multiple sources of income op. Det kan godt være, at du ikke ved særlig meget om det, men når først du begynder at øge din egen bevidsthed, så vil du faktisk se, at det her er en af de mest inspirerende måder at tjene penge på. Fordi hverken du eller jeg, vi går på arbejde for at tjene penge.
vi bør gå på arbejde for at få tilfredsstillelse. Den måde, du tjener penge på, det er ved at levere service. Det er ved at levere værdi. Prøv at tænke over det. Hvis jeg bare mødte ind på mit kontor hver dag i 8, 10 eller 12 timer, og så var jeg på arbejde. Det ville være fint for at få tilfredsstillelse. Men det er ikke nok. Du er også nødt til at levere noget værdi. Og det har ikke noget med dine timer at gøre. Hvis du er ved tandlægen, så kan du nemt komme til at betale 1.500 kroner, 2.000 eller 3.000 kroner for at få trukket en tand ud. Det kan vi hurtigt blive enige om. 1.500, 2.000 eller 3.000 kroner for at få trukket en tand ud. Hvis han så kunne gøre det på 5 minutter, eller han gør det på 2 timer, hvad vil du så foretrække? De 5 minutter. Yes. Så det handler ikke så meget om tiden, der bliver brugt. Det handler om værdien, du leverer. Og det er det M3-strategien, den handler om. Så når paradigmet det bliver i kontrol, så er der absolut intet, der vil forandre sig. Og alt, hvad det kræver, det er, at du skal træffe en beslutning. Så det er også det, jeg vil dig til, mens du sidder på det kald her. Ikke i morgen, ikke i overmorgen, ikke om en uge. I aften, mens du sidder på det kald her. For det var, som Tony Robbins sagde, det er i de her øjeblikke, at din skæbne, den bliver afgjort. Det er i de her øjeblikke, hvor din skæbne, den bliver afgjort. Så hvis du er klar på at træffe en stor beslutning om at træde og satse på dig selv, så lover jeg dig, så vil du allerede om 6 måneder, så vil du skulle bruge et teleskop for at se, hvor du var i dag. Du vil skulle bruge et teleskop for at se, hvor du var i dag. Prøv at tænke over det. 6 måneder fra i dag. Og nogle af jer sidder måske og tænker, det er altså meget smirrende, det Jeppe han står og fortæller. Men det er sådan, jeg selv har det. Mit liv det er fuldstændig anderledes fra den gang, hvor jeg var i Siemens. Jeg kørte min bil en time til Vejle, en time hjem fra Vejle. Jeg dokkede min computer i, lavede en masse Excel-ark, og så fik jeg udbetalt et sted mellem 28 eller 32.000 før skat hver måned. Men så var jeg også tvunget til at arbejde 10 timer for en arbejdsgiver med nogle opgaver, som jeg ikke synes var særlig sjov. Og i dag, jamen der kan jeg stå nærmest her i solen over i Los Angeles, og så lave det, jeg elsker. Det vil sige, hvis jeg kan det, jeg er 29, startede da jeg var 25, Kasper er 31, startede da han var 27. Hvis vi kan det, så lover jeg dig, så kan du også. Vi har ikke noget kørende for os, som du ikke har kørende for dig. Vi har bare øget vores egen bevidsthed og ændret vores eget paradigme. Så sørg for, udnytte den her unikke mulighed. Det er en af dine sidste chancer for at komme med til de 75.000 kroner. Indbetale depositum på 10.000 kroner for at reservere din plads, og så garanterer dig, så vil du høre fra os lige så snart det her, det er gjort. Det her, det er ikke noget, jeg gør for min skyld. Det her, det er noget, jeg gør for din skyld. Jeg plejer at sige, mit liv, det fortsætter. Det har det gjort de sidste 4 år. Men spørgsmålet er, hvordan skal dit liv fortsætte? Skal det fortsætte på samme måde, som det har gjort tidligere? Tag bare og kig på din indkomst. Hvad var den i 2016, 17, 18 og 19? Hvis ikke du ændrer paradigmet, så vil den formentlig være det samme i 20, 21, 22 og 23. Og det er ikke så meget, fordi jeg skal dømme dig, men det er simpelthen, fordi det er det paradigme, de gør. Og så som en del af den her unikke mulighed ved at sidde med på det her webinar her i aften hjemme i Danmark, så har du muligheden for at udnytte den her vanvittige webinar-bonus til værdi af 20.000 kroner, hvor det er noget, som kommer til at hedde Fast Track. Vi kommer til fuldstændig at vise dig lige præcis, hvad det er for nogle ting, du skal gøre, så hvis du ikke skal gøre det her over særlig lang tid, jeg garanterer dig, det her, det kan gå hurtigt. Du ved allerede, hvordan du skal gøre det bedre. Du ved allerede, hvordan du skal tjene mere. Udfordringen, det er at gøre det. Og når vi får vist dig, hvordan du kan begynde at implementere de ting, du ved i forvejen, så er der ting, de begynder at ske. Og med de ord, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du valgte at bruge. Jeg var der faktisk blevet en lille time sammen med mig. Og så sørger jeg for, at Kasper, han kommer på lige nu, så vil han tage dig igennem den sidste halvdel af det her webinar. Tusind tak, fordi I brugte tiden sammen med mig. Her kommer min fantastiske makker, Kasper Bering. Byder ham et varmt velkommen. Mange tak for det, Jeppe. Og jeg er tilbage igen. Vi har de sidste par dage herover i LA, der har vi arbejdet rigtig meget omkring det med at træffe beslutninger. Fordi jeg tror, at som Jeppe han også nævnte, det er meget noget, vi ikke har lært os mennesker. Som lille, der er det vores forældre, det er vores lærer, der har hjulpet os med at træffe de beslutninger her. Derfor, når vi bliver ældre, så er vi svært ved de her ting her. Som ung, der lærer vi at tage tøj på, vi lærer at sætte håret, alle de her ting her. Men vi lærer aldrig at træffe en beslutning. Så jeg vil gerne have, at I, hvis I sidder med en mobiltelefon nu her, jeg har ikke lige min telefon ved mig nu her, så prøv at tage den frem nu her. Og så vil jeg begynde at kigge på den her. Kig på den her telefon her.
Og så lad de her linjer repræsentere niveauer af vibrationer. Og niveauer af vibrationer er ofte refereret som frekvenser. Så der er en lang række af frekvensniveauer. Det er ikke noget, vi kan se de her ting her. Men vi har en forståelse omkring de her ting her. Så hver eneste telefon fungerer på sit eget frekvensniveau. Så prøv at tænke, jeg står herover i USA. I sidder hjemme i Danmark. I har fået et link af Andreas. Og vupti, så er I på det her. I kan høre mig, I kan se de andre, I kan se mig. Hvordan sker det her? Jamen, I er koblet ind på det samme frekvens nu, og derfor kan jeg snakke igennem det her headset her, og I modtager den her besked hjemme i Danmark. Så prøv at tænke over de her ting her. Og på samme måde, så fungerer det også med igen vores egne tanker. Så hver telefon fungerer på sit eget frekvens nu. Og det her, hvor de fleste også mennesker, vi forstår ikke omkring det med at tænke. Hvad er tanker? Fordi de fleste af os mennesker, vi fokuserer på det, vi ikke ønsker os. Vi fokuserer på, at vi ikke har særlig meget energi, vi fokuserer på, at vi ikke har særlig meget indkomst, eller vi ikke har særlig meget overskud, eller hvad det er. Og jeg husker, Bob han sagde, da jeg startede med det tilbage, 4 år tilbage, hvor på det andet tidspunkt, jamen, der var jeg SU-studerende, og jeg havde måske lidt lærervikarjob, således jeg lå på de her 7.000-10.000 om måneden. Du også bare sagde, Bob, jeg har ikke råd til det her. Hvor han også bare sagde, stop med at sige det, Kasper. Stop med at sige det. Fordi jo mere jeg fokuserer på det her, jo mere skaber også min egen virkelighed. Start med at fokusere på, hvordan du så kan lykkes med at finde de her penge her. Og på samme måde er det også mit råd til dig. Lad være med at fokusere på, hvorfor du ikke kan lykkes med de ting, du ønsker dig. Start med at fokusere på, hvordan du kan lykkes med det her. Så når du kommer på den anden persons frekvens nu, så er du i harmoni med dem, og magi det opstår. Så på samme måde her, jeg står herovre i LA, du er hjemme i Danmark, og vupti, du trykker på den link, og dermed så kan du se, du kan snakke med mig. Du behøver ikke at tage turen herover til LA, bruge 11 timer et fly for at komme herover. Du kan bare trykke på et link, vupti. Og det er her, hvor det er ren magi, hvis vi forstår de her ting her. Så det vi kan med vores egen telefon eller med computeren, det kan vi også med vores eget sind. Så vil jeg til virkelig begynde at tænke over jeres eget sind. Det er her, hvor jeres virkelighed bliver skabt. Vi har muligheden. Men de fleste af os mennesker, vi forstår ikke, hvordan sindet fungerer, og hvordan vi kan ændre det. Så alle ting, du ønsker, er også på et frekvens nu. Og det handler om at blive med et med det her. Så jeg ved ikke helt præcis, hvad du ønsker dig her i aften. Hvad dit mål er, hvad dit semål, hvad din drøm er. Men jeg ved bare én ting, og det er én ting, jeg har lært de sidste 4 år. Det er, at vi skal aldrig knokle for at lykkes med de her ting her. Vi skal aldrig lykkes. Det er noget, der skal ske med lethed. Det skal ske med lethed. Tit så plejer jeg at bruge det her eksempel med igen. Hvis vi sidder på en restaurant, tjeneren kommer, vi kigger menukortet, hvad det vi ønsker. Vi siger til tjeneren, jeg ønsker den her pizza her. Vi ved, pizzaen den kommer, når tjeneren har lavet maden. Og på samme måde, når vi har skrevet det her mål ned, det vi ønsker os, så skal vi også bare vide, at det kommer det her. Det handler bare igen, vi kommer i harmoni med det her. Spørg, og du modtager. Så husk nu på igen, det er ting, vi altid har hørt, men spørgsmålet handler bare, forstår vi de her ting her? Ikke bare, vi forstår det her med vores bevidsthed, men vi forstår det på dybere, intuitivt bevidsthedsniveau. Tag et kig på dine nuværende resultater lige nu. Så hvis dit mål, det du skriver ned på det målkort, det er i forhold til økonomi, så tag et kig på den nuværende økonomi. Hvis dit mål det er i forhold til helbred, så tag et kig på den nuværende helbred. Hvis dit mål det er i forhold til forhold, så tag et kig på de nuværende forhold. Og så stil dig selv det spørgsmål i, hvordan opstod det her? Hvordan opstod de her ting her? Fordi resultater, det er ikke bare noget, der opstår. Der er altid en årsag. Og den primære årsag, den ligger i paradigmet. Den ligger aldrig i adfærden. Adfærden, det er kun den sekundære. Og det er her, hvor de fleste også mennesker. Tit så, hvis jeg har en samtale med folk, hvor personen bare siger, Kasper, nu forsøger jeg lidt på egen hånd, og gør de her ting her. Jeg tvinger mig selv til at gøre det her. Det er jo ikke her, hvor tingene de opstår. Vi gør dem for en uge, en måned, men dernæst så er vi tilbage igen. Tænk på de folk, der som forsøger at holde med at ryge, eller forsøger at gå ned i vægt. Vi taber sig en hel masse kilo, men efterfølgende så er de tilbage igen, fordi de har glemt at ændre deres eget paradigme, deres eget selvbillede. Så den primære årsag, den ligger herinde, den måde, du ser dig selv på. Jeg vil dig til at begynde at agere som den person, der allerede har opnået det mål. Træf de beslutninger, som også kræves. Jeg ved selv, at jeg mangler at træffe nogle beslutninger, fordi jeg er ikke der, hvor jeg ønsker at være lige nu her. Så jeg arbejder selv med det med at træffe hurtige beslutninger,
og så gør det. Når jeg kan mærke noget, så træffer jeg den her beslutning. Og en ting, jeg også lærer fra Bob, det er også bare, hvis noget af det ikke skræmmer dig, så lad være med at gøre det, Kasper. Kun det, der skræmmer dig, gør det med det samme. Ikke tænk så meget over det. Fordi hvis jeg tænker for meget over det igen, så begynder at være logikken, der styrer mig. Og logikken, de har skabt de nuværende resultater for mit vedkommende. Her har vi et billede af den måde, vi mennesker, vi ser ud på. Så husk på, kroppen, det er blot instrument af os mennesker. Det er blot instrument af os mennesker. Så der er nærmest en kraft, en energi, der kommer til os og igennem os. Og den har ingen form. Den er hverken positiv eller negativ. Den er bare. Men for de fleste tilfælde, så bruger vi den negativt. Vi fokuserer på, at vi ikke har særlig meget energi. Vi fokuserer på, at vi er stresset. Og vi fokuserer på, du kan godt lykkes med dit mål. Jeg kan ikke lykkes med mit mål. Og det er også så, hvor jeg siger igen, stop med at sige de her ting her. Stop med at sige de her ting her. Fordi du skaber faktisk din egen virkelighed. Så virkelig være bevidst omkring, hvor dine tanker nu er. I sidste ende, så bliver tanker til ting. De fleste ledere har sagt, tanker det bliver til ting. Men spørgsmålet også, forstår vi det her? Så lige tiltrækker lige. Så vær opmærksom på igen, det du sender ud, det er også det, du får tilbage igen. Så det er loven om årsagen og virkningen. Og der er også en af de ting, der slød mig her de sidste par år. Nogle af jer har måske hørt det. Jeg ved ikke, jeg tror, at vi har nogle af vores deltagere på os her. Og det er ofte, så kan jeg godt lide tøj. Jeg elsker tøj. Og på et tidspunkt her for et par måneder tilbage, der stod jeg så en forretning og så købte noget tøj, og så spurgte jeg også den her person, kunne jeg få lidt rabat? Og det slog mig også bare, hvis jeg spørger den her person, om jeg kan få lidt rabat, hvad er det så, jeg sender ud i universet? Det er det, de folk, jeg tiltrækker, de også skal spørge Kasper, kan jeg få lidt rabat af dig? Så vær opmærksom på igen, det du sender ud, det er også det, du får tilbage igen. Hvis du har svært ved at betale din regne, eller for eksempel snyder folk, så vil der også andre folk snyde dig. Så fuldstændig vær opmærksom på igen, det du sender ud, det får du også tilbage igen. Så den eneste person, du faktisk skal vinde over, det er faktisk bare dig selv. Når først du mestrer dig selv, som Jeppe han også sagde, så kan du skrive din egen løncheck. Du har skabt din egen virkelighed. Så træf en beslutning om at blive et med, hvad du ønsker. Så tænk på den person, som du ønsker at være, der har opnået det mål, som du søger. Hvordan er den person tænker? Hvordan er den person føler? Og hvordan er den person træffer beslutninger? Også begynder at agere, som den person er. Stille og roligt, så du begynder at agere, som den person er. Og vupti, så har du skabt din egen virkelighed. Det er så let det her. Men spørgsmålet også, forstår vi de her ting her? Tag lige et kig i chatten. Perfekt. Ellers så Andreas han er i chatten. Hvis der er nogle spørgsmål. Så jeg tager det her slide med. Og det er et slide jeg har set mange gange her fra Bob. Han har også brugt det her i den her uge her. Og der står at de fleste mennesker, de har blot en birolle i deres egen film. Og det er også et spørgsmål jeg vil stille dig. Har du blot en birolle i din egen film? Er det dig, der har hovedrollen? Hvis ikke det er dig, der har hovedrollen, hvorfor har du ikke hovedrollen? Jeg kan huske på, at der var en tidspunkt, da jeg startede med det her 4-5 år tilbage, der levede jeg blot birollen. Det var andre folk, der kunne købe de produkter. Det var andre folk, der kunne købe det tøj. Det var andre folk, der kunne flyve på den måde her. Jeg afviste de her ting her. I stedet for at tænke over det her. Så mange gange, så tror vi mennesker, vi afviser det, før vi accepterer det. Så vi afviser den idé, vi burde acceptere. Så vi afviser faktisk den idé igen, at vi kan lykkes med vores mål. Vi har følelsen af, at du kan lykkes med dit mål. Du kan lykkes med dit mål. Men jeg selv, jeg kan ikke lykkes med det mål her. Så mit spørgsmål til dig, det er også, hvad du enerst ind virkelig ønsker dig. Hvad du virkelig ønsker dig. Jeg kan huske, da Bob han sagde det første gang til mig, jeg tror ikke selv, jeg vidste, hvad jeg ønskede mig. Det var blot mit eget paradigme, der sagde, en Bob, jeg kunne godt tænke mig at blive leder til at starte med, og så om 40 eller 50 år, så kunne jeg godt tænke mig at starte min egen virksomhed. Men han sagde også bare, er det det, du inderst ind virkelig ønsker dig? Det er blot en plan, at du bliver leder, og den er starter din egen virksomhed. Jeg tror, der gik et stykke tid, før jeg fandt frem til, hvis Bob han kan gøre de her ting her, så tror jeg også igen, så kan jeg også gøre de her ting her. Og en ting, han sagde også bare, det er også, gør præcis, hvad jeg siger, Kasper. Indtil du finder frem til, at jeg lyver, og jeg ikke ved, hvad jeg snakker om.
Og det bliver han ved med at sige til de her folk her. Gør præcis, hvad jeg siger, indtil du finder frem til, at jeg lyver, og jeg ikke ved, hvad jeg snakker om. Og det er også det, jeg råder, jeg vil give dig. Gør præcis, hvad vi siger, indtil du finder frem til, at både jeg, Jeppe og Bob, vi lyver, og vi ikke ved, hvad vi snakker om. Der er kun én ting, jeg er dygtig til, og det er det her. Jeg ved, hvordan du ændrer dine egne resultater. Og hvorfor ved jeg det? Fordi jeg ændrede mine egne resultater selv. Så hvis jeg gør det her, så kan du også gøre det her til. Så stil dig selv det spørgsmål, hvad du enderst inden virkelig gerne vil. Ikke hvad du tror, du kan. De fleste folk, de har en plan om, jamen, næste år, der kan gøre det 5 eller 10% bedre. Det er ikke en målet. Prøv virkelig bare at lade fantasien vandre, du er i stand til langt mere. Vi har kun et liv, os mennesker. Men mange gange, så er vi ikke bevidst omkring det her. Vi ved ikke, hvad der sker i morgen. Vi har kun nuet. Og det er også derfor, jeg tit siger igen, hvis vi ikke er i stand til det i dag, eller klar til det i dag, så vil jeg klar til det i morgen. Vi har kun nuet. Og jeg vil også gerne have til igen, virkelig bare begynde at forstå det her. Ikke bare høre, hvad jeg siger, men virkelig bare lyt med hjertet. Fordi det er først her, hvor vi ændrer vores eget liv. Og mange gange, så tror jeg, vi blot hører, men det er blot over vores egen bevidsthed, og dermed så er der ikke noget, der ændrer sig. Et citat, som Sandy Gallagher, som er Bobs partner, hun var også her i både her søndag og mandag. Hun er så taget videre nu her. Vi havde noget inner circle træning. Og hun sagde faktisk, det her, da hun startede med det her 14-15 år tilbage, der var hun blot en konsulent, ligesom jeg og Jeppe er i dag. Og der sagde hun, det her, det var det citat, som gjorde størst indtryk på hende. Prøv aldrig at ændre ting ved at bekæmpe den eksisterende virkelighed. For at ændre noget, skal du bygge en ny model, der gør den gamle model forældet. Og mange gange, så tror jeg, at hvis vi har et problem i forhold til økonomien, i forhold til forhold, så bekæmper vi den eksisterende virkelighed. I stedet for blot at acceptere, hvad der sker, og så starte med at skabe en ny model, som gør den gamle forældet. Så det er tilbage til at begynde at agere, begynde at tænke, begynde at træffe beslutninger, som den person, som allerede har opnået det her mål er. Lad være med at bekæmpe den eksisterende virkelighed. Vi vil aldrig lykkes. Det vi putter ud, det er også det, der kommer tilbage igen. Så vi bliver nødt til at starte med at ændre vores eget paradigme. Skabe et nyt billede af den måde, vi opererer på. Der kommer lige en kort video nu her med en deltager i vores forløb. Og jeg prøver lige at sætte den på, og så må vi se, hvordan forbindelsen er. I må meget gerne lige skrive i chatboksen også. Den kommer her. Jeg hedder Iman, og jeg er mor til 2 børn. Og min situation var, inden jeg startede på forløbet, det var, at jeg var jobsøgende. Så jeg gik rundt og sendte en hel masse ansøgninger, og håbede på, at jeg snart ville få en fast stilling. Det er næsten 2 år, hvor jeg søgte og fik noget deltid, og så holdt det lige et par uger, og så søgte jeg igen, og der var ikke noget fast. Det var noget, jeg gjorde cirka i cirka 2 år. I min første samtale med Kasper, det var helt sikkert pengene, der holdt mig tilbage. Det er fordi, jeg på det tidspunkt ikke havde et fast arbejde, og jeg havde ikke økonomi til det. Så jeg tænkte, det var lidt dumt at starte på noget, man ikke har penge til. Førhen, der havde jeg søgt at få et arbejde, hvor jeg sendte ansøgninger, rigtig mange ansøgninger, hvor jeg har forsøgt i 2 år, uden at det lykkedes. Og efter jeg begyndte at implementere i tænkte til resultater, der gik der 3 uger, før jeg faktisk fik et fast arbejde. Så det gik hurtigt lige pludselig. De ting, jeg lærte i tænkte til resultater, det var ikke noget, man lærer andre steder. Hverken på skolen eller hjemme ved forældrene. Hjemme ved forældrene, der er det deres egen paradigme, de kører over videre til deres børn. Og på skolen, der er det sådan måske lidt udenadslæring eller matematik eller hvad det er. Men man lærer ikke det, der er det vigtigste for at kunne få det liv, man selv ønsker. Så at jeg var med til tingene til resultater, der lærte jeg rigtig mange af de universelle love, som
vi enten kan bruge til vores fordel, eller hvis vi er ubevidste, kan det gå hen og modarbejde os. Det bedste, jeg har lært på kurset, Tænk dig til resultater, det er, at jeg ikke lader omgivelserne bestemme min situation, men omvendt, at jeg kan starte med at sætte mig et mål, og så vil omgivelserne ligesom tilrettelægge sig efter det mål og blive opfyldt. Det er faktisk noget af det, jeg synes er allermest fantastiske, jeg har lært i Tænk dig til resultater. Fordi førhen kunne man godt, altså førhen kunne jeg godt have hørt noget om det også, og tænkt, jeg troede, jeg forstod det. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Fordi hvis jeg forstod det dengang, så ville jeg kunne have praktiseret det i mit liv. Og det kunne jeg ikke kunne, så jeg har ikke forstået det før. Jeg virkelig startede på Tænk dig til resultater, og fik det ligesom gennemgået og fået undervist i det og praktiseret det, og så kan jeg se det, og det er faktisk noget, jeg kan bruge i alle aspekter i mit liv. Ikke kun med at få jobbet, men også med andre ting. Efter jeg er startet til forløbet, der har jeg fået et fast arbejde, bedre økonomi, styr på mine regninger, overskud i kontoen, og jeg hviler meget mere i mig selv. Min situation er anderledes nu her, end før forløbet. Det er, at jeg ligesom har taget ansvaret til mig selv. Jeg har taget styring i spillet, i livet. Jeg sætter mig nogle mål og opnår dem. Og jeg har lært at være beslutsom og vedholdende og tro på det. Og jeg har også lært at holde fokuset. Min situation er noget helt andet i dag. Min økonomi er noget andet. Mine følelser er noget andet. Jeg er mere positiv, glad, optimistisk. Min anbefaling er, at når de har truffet en beslutning, så skal pengene nok være der. Det er ikke pengene, der skal stoppe os, som folk tror, på grund af deres paradigme. Det handler om at træffe en beslutning, selvom man har frygt. Det vil der altid være, fordi paradigmet vil få os tilbage. Det er 100%, at paradigmet vil få os væk fra at starte. Men man skal bare træffe en beslutning. Fordi når man har træffet en beslutning, så begynder omgivelserne at ændre sig. Og så skal det nok lykkes. Jeg tror mange, som jeg også selv havde det, til Jeppe og Kaspers seminar, hvor jeg var med, og jeg synes, det var rigtig godt, og noget rigtig vigtig information, jeg fik, og var meget motiveret til at starte på forløbet. Men jeg tænkte, jeg skal lige vente, til jeg har økonomi på plads, eller til jeg får et fast arbejde. Og jeg tror, der er også rigtig mange mennesker, der gerne vil starte, men de tænker, vi venter lige lidt. Eller finder på andre undskyldninger. Men mit bedste råd til dem, det er at starte på det. Hop ud i det. Og så skal omgivelserne nok indrette sig efter det. Bare gør det. Det er min 100% råd til folk. Det var ordene fra Iman, som det faktisk vil være halvandet år tilbage. Jeg tror faktisk også, hun er selv er på kalden nu her. Og jeg husker den samtale, vi havde, det var nok en gang i maj. Mort, hun fandt frem til, at det resonerede med hende, de her ting her. Men som hun selv sagde her i videoen, at hun sagde, jeg først starter på det forløb, når jeg har det her job her. Og det, der skete, det var faktisk, jeg var på ferie midt i sommeren, der var det. Halvandet år tilbage, som sagt. Og der får jeg så en besked, at hun har et ønske om at mødes med mig i Aarhus, for lige at snakke om det igen. Og vi mødes, og der fortæller hun så ærligt, at hun desværre ikke har fået jobbet endnu. Og hun vælger faktisk bare at træffe den beslutning og sige, nu starter vi Kasper. Og som hun så sagde her, i 3 uger efter, da hun havde fået sat det her mål her, der fandt hun også det her job her. Og det her, hvor jeg mange gange, så tror jeg, vi mennesker, vi siger, at der er lige noget, der skal ændre sig herude i omgivelserne. Men der er ikke noget, der vil ændre sig, fordi vi ikke har ændret vores eget paradigme. Så vi bliver nødt til at virkelig bare forstå, vi bliver nødt til at ændre det paradigme, før tingene herude, de vil ændre sig. Så det med at starte med at sætte på dig selv. Fordi hvis du ikke selv satser på dig selv, selv tror på dig selv, så er der ikke noget, der vil lykkes herude. Vi har altid hørt, at du bliver nødt til at tro på det, for andre tror på dig. Så det starter alt sammen inde i dig selv.
Lad os prøve at gå lidt videre. Vi kommer lidt til noget med at træffe beslutninger nu her. Og der er et kapitel fra Think and Grow It, som omhandler det med at træffe en beslutning. Og det er faktisk det længste kapitel i den bog. Bogen der hedder også Tænk at blive rig på dansk. Og der er også det her kapitel her. Og herren, der skrev den her bog her, som hedder Andrew Carnegie, han fik faktisk en herre, som hedder Napoleon Hill, til at skrive den her bog og analysere 500 mest succesfulde folk på daværende tidspunkt tilbage til 1900-tiden. Og han fandt frem til én ting, der kendetegnede de her folk her. Det var, at de var hurtigt til at træffe en beslutning og så stå fast på den. Men han sagde også, at alle andre folk, de har en tendens der med at gå frem og tilbage, frem og tilbage. Og det er mange gange den her ubeslutsomhed eller overspringshandling. Så det var faktisk det eneste, der kendetegnede de her folk. Folk, der så ud til at lykkes. Det var ikke så meget i forhold til, hvad de vidste, eller deres intelligens, eller deres eksamenspapir. Det var bare, at de hurtigt træffede en beslutning. Altså, de nærmest havde en forståelse omkring dem selv, og de havde en forståelse omkring universet. Så kapitel 7 i beslutsomhed, I tænk at blive rig. Og det her var, at de folk, de træffer hurtigt beslutning, de står fast på dem, og de ændrer dem langsomt. Andre folk, de går frem, tilbage, frem, tilbage, frem, tilbage, og det er mange gange den her ubeslutsomhed. Og det er også derfor, at vi også gerne vil belønne de folk, som træffer den beslutning. Nu kan jeg se, at der er allerede nogen, der har truffet beslutningen her i aften. De folk, der træffer en beslutning, dem vil vi også gerne belønne. Fordi vi ved, at de har så meget mere chance for at lykkes. Tilbage til det her. Altså igen, de folk, som ikke træffer hurtigt beslutningen, de går frem, tilbage, frem, tilbage. Og som jeg også sagde før igen, hvis vi allerede igen ikke er klar i dag, så vil jeg klar i morgen. Vi har kun nu ud at komme. Så det handler med igen, at vi starter med at træffe de beslutninger. Og der er også en, der skrev lidt før, en beslutning skal være skræmmende, men samtidig begejstrende på samme tidspunkt. Hvis ikke den er skræmmende, så er det ikke en god beslutning. Det rykker ikke noget ved din egen udvikling. Så her kommer det lidt i forhold til det med at træffe en beslutning. Og vi har et her linje igen, som repræsenterer niveauer i vibrationer. Og niveauer i vibrationer ofte refereret som frekvenser. Og vi mennesker, vi tænker i frekvenser. Vi tænker i frekvenser. Så vores tanker det er langt stærkere end energi. Så blot igen, den tanke, jeg har, der sender en energi afsted. Vi kan ikke se de her ting her. Men vi skal have forståelse omkring det. Så vi har de her tankebobler hernede. Og vores tanker, de i sidste ende, de skaber vores nuværende resultater. Så vi alle sammen, vi får nogle resultater, de fleste af os mennesker, vi har et ønske om at opnå noget andet. Vi har et mål, vi har en drøm, som er heroppe. Og vi siger til os selv, og vi siger til alle andre, jeg kunne godt tænke mig det her, når omgivelserne har ændret sig. Det kan være i morgen, der sagde, jeg godt tænke mig det her forløb her. Når jeg har fået jobbet, eller jeg kunne godt tænke mig at tage den her jordomrejse, når børnene blev lidt ældre. Eller jeg kunne godt tænke mig at gøre det her, når et eller andet andet ændrer sig. Så jeg er til at virkelig begynde at forstå, at de her ting, de vil aldrig ændre sig, fordi vi aldrig har truffet en beslutning. Og det er her, hvor de fleste af os mennesker, vi næsten sige 97% af os mennesker, vi misser det. Vi lader ting herude styre os, i stedet for selv at tage kontrollen. Så når først vi selv tager kontrollen, så vil du også begynde at skabe din egen virkelighed. Det er ikke så meget i forhold til, hvad du ved, eller hvor meget du har læst. Det handler bare om, du forstår de her ting her. Og det ligger så meget ude af vores egen komfortzone. Dengang jeg skulle træffe den her beslutning, jeg havde ikke lært omkring det her. Jeg har læst 5 år på universitetet, men jeg har aldrig lært omkring det med at træffe beslutninger. Så det, der ofte sker for personen, det er, at personen siger, at jeg vil gerne tænke over de her ting her. Og stille og roligt, så får vi truffet beslutningen. Og målet, det forsvinder væk. Og stille og roligt bliver ved med at opleve de samme resultater igen og igen og igen. Og problemet er, det er, at vores sind og vores tanker er nede på et andet frekvens nu. Og dermed bliver ved med at opstå de samme resultater. Den nuværende økonomi, det nuværende forhold, de nuværende resultater bliver ved med at opstå der. Så det vi skal, det er, at vi skal forstå, vores mål det er heroppe. Den her stjerne, den her drøm her. Og dit sind og dit kommer det her. Dit sind og dine tanker, de skal være fokuseret på samme frekvens som dit mål. Så det er derfor, jeg sagde, at vi bliver nødt til at begynde at agere og træffe beslutningen som den person, vi ønsker at være i fremtiden. Først derfra ændrer vi det. På samme måde,
så er det også igen, I har fået et link også, og dermed kan I se og opleve, jeg er Jeppe lige nu her. Hvis det var det forkerte link, så havde I ikke kommet ind på det her kald her. I har fået et bestemt link, og på samme måde, I træffer den her beslutning her, så vil I også begynde at tiltrække det, I har behov for. Vi har andre folk, som for eksempel måske har haft 5 eller 10.000 til det her forløb her, men efter en kort periode, så har de fundet den. Hvorfor? Fordi de er på samme frekvens nu. Så på samme måde, hvis jeg tog min mobil lige nu her, så ved jeg også igen, hvis jeg trykker min søsters nummer ind, så er det hende, jeg vil få et opkald sammen med. Det vil ikke være Jeppe eller min mor, jeg får et opkald med. Det vil være min søster. Det er noget, jeg ved. Så på samme måde, så fungerer det også med os mennesker. Tilbage til vores sind, det fungerer akkurat på samme måde som mobilen eller computeren. Så det her, jeg vil jer til igen at foretage et paradigmeskifte. Ikke morgen, lige nu og her. Og det er også her, hvor vi skal træffe den her committed beslutning. Træf en committed beslutning. Vi har et ønske, og det er det, vi gør det her. Ikke så meget i forhold til, om vi har økonomien, om vi har tiden eller eksamenspapiren. Det gør ligegyldigt. Og det er her, hvor det bliver vanskeligt. Fordi vi mennesker, vi har altså fået fortalt, vi skal have eksamenspapirerne, vi skal have tiden, vi skal have pengene. Men det har du ikke behov for. Det eneste, du har behov for, det er at træffe en committed beslutning. På samme måde som Iman her, hun havde heller ikke pengene. Hun fandt pengene. Hun tiltrækker pengene, fordi hun var på det samme frekvens nu. Og på samme måde, når jeg kan gøre det her, Iman kan gøre det, så kan du også gøre det her. Du bliver bare nødt til at have tiltro til dig selv. Hvis ikke du har tiltro til dig selv, så lå min tiltro til de her ting her. Jeg ved, det vil lykkes det her. Så når du træffer den her committed beslutning, så begynder du at tænke, du begynder at agere på samme frekvens nu, og dermed så vil du tiltrække de her ting her. Det er en lov det her. Lige så vel 2 plus 2, det giver 4, det giver ikke 5. Det er noget, vi ved det her. Så det er også det ting, der resultater er designet til at gøre. Og jeg kunne se med i chatten her, da Jeppe han var på. Så det, der sker, det er faktisk, at lige pt. Har vi noget, der hedder ting, der resultater, som de fleste af jer er bekendt med. Men vi er faktisk sammen med Bob, så vi videreudviklet det her forløb her. Således det blev et forløb, der hedder Diamond Rich Club. Og ting, der resultater, det er en del af det forløb. Jeppe Hans nævnte også, at der var en bonus, altså et ekstra forløb derindover, hvor vi er sikre på, at du også får taget de handlinger, hvor du får den her bevidst omkring de her ting her. Så ønsket er den eneste forudsætning for at træffe en beslutning. Vær opmærksom på det. Ønsket. Stil dig selv det spørgsmål lige nu her. Har jeg lyst til det forløb her? Hvis du har lyst til det, så er der også bare igen, så gør det. Ikke tænk så meget igen, har du tiden, har du pengene? Lad være med det. Fordi hvis vi begynder at tænke for længe over det her, så går vi tilbage til vores egen comfort zone, og så får vi aldrig truffet den her beslutning. Paradigmet, det ønsker at holde dig fast lige nu og her, det er imod forandring. Så derfor, det kræver at gøre de ulogiske ting, fordi paradigmet, det styrer logikken. Det er derfor, succesfulde personer træffer hurtige beslutninger. De behøver ikke at vide, hvordan det skal lykkes, eller hvordan de her ting, de skal opnås. De stiller dem selv et spørgsmål, har jeg lyst til det? Og så gør de det. Tilbage som Jeppe han sagde, Hillary, som bestemte Mount Everest, i hvorfor i verden skulle han gøre det? Han havde bare et ønske omkring det her. Han vidste ikke, hvordan man skulle nå toppen. Han havde bare et ønske om det her. Han var ikke bjergbestiger. Han havde et ønske om det her. Og så gjorde han det. Han tog handling på de her ting her. Brødrene Wright, som var 2 cykelmekanikere, eller cykelmekanikere, de opfandt flyet. De vidste jo heller ikke, hvordan, før de gjorde det. Og på samme måde, når først du har truffet den beslutning her, så vil du også blive bevidst omkring, hvordan du gjorde det. Så det var også grunden til, at Dr. Wernher von Braun fortalte præsident Kennedy, at alt, hvad han behøvede for at foretage en beslutning om at komme til månen, var viljen til at gøre det. Så den gang Kennedy han kom til Wernher von Braun, så sagde Wernher von Braun ikke bare, jeg skal lige tænke over det her. Han sagde bare, viljen til at gøre det. Han sagde heller ikke noget med, at det kræver økonomi, det kræver de bedste ingeniører, det kræver det, eller det kræver det. Han sagde bare, det kræver viljen til at gøre det. Og viljen det er, at du bare forbliver fokuseret på det, du ønsker, og så træffer den beslutning. Ikke begynder at fokusere på, hvorfor du ikke skal lykkes med de her ting her. Fordi hvis du bliver ved med at fokusere på, hvorfor det ikke vil lykkes, så vil det heller ikke lykkes. Så blot fokusere på, hvordan det skal lykkes her, så vil det også lykkes. Og det er så simpelt, at vi mennesker, vi misser det her. Vi misser det. Vi overtænker det. Vi er alt for meget på vores eget hoved, i stedet for blot at lytte til vores eget hjerte. Bare de sidste 4 år, så har jeg truffet rigtig mange skræmmende beslutninger. Og jeg vil blive ved med det her, fordi det udvikler mig.
Jeg øger min egen bevidsthed. Jeg bringer mere af mit potentiale til overfladen. Og det er det liv, det handler om. At vi hele tiden øger vores egen bevidsthed. Og lever det liv, som vi er designet til. Vi har lige en ekstra film med. Det er en film med en herre, der hedder Lasse Løber, som vi også har arbejdet med. Det er faktisk, jeg tror faktisk, den ligger 2-3 år tilbage. Men den kommer her. Jeg boede hjemme med mine forældre, selvom jeg er 28 år gammel. Jeg havde fået mit eget, jeg havde fået mit gamle kælderværelse, som jeg havde boet på, mens jeg gik på gymnasiet. Det var fandme et utilfredsstillende sted at være i sit liv. Da jeg var ude på det her lager, der sad jeg fast. Der var jeg i det her job, som jeg bare ikke havde tænkt, jeg skulle være i på det her tidspunkt. Det var ligesom det her 8-4 job, hvor man møder ind, og dagen går, og det er dagligt trummerum, og det er alt sammen rart og behageligt nok, og der kommer en løncheck hver 14. dag, og der er en masse sikkerhed og en masse tryghed i det. Men en dag fik jeg muligheden for at komme med til et Behring & Søgaard seminar, og jeg var straks på. Fordi det her seminar, det handlede om personlig udvikling, det handlede om at skabe resultater. Det handler om at indfri sit inderste potentiale. Og alle de her ting gav sindssygt god mening for mig, der hvor jeg var i mit liv. Jeg tror, at inderst inden, der havde jeg hele tiden vidst, at jeg gerne ville være selvstændig. Jeg har altid været en fri fugl. Jeg har altid rejst meget. Jeg har altid haft brug for at skulle flytte mig. Så jeg fik øjnene op for, at hvis jeg skal videre herfra, så kan det godt være, at det kræver en investering i mig selv. Det kræver noget tid, det kræver noget sved og nogle tårer. Jeg havde sat mig et mål nu. Jeg ville leve at være selvstændig. Og så gjorde jeg det, der skulle til. Og første skridt, det var det her forløb med Behring & Søgaard. På meget kort tid herefter, der begyndte der at ske nogle ting i mit liv, fordi jeg fik en bevidsthed om, hvad det var, jeg skulle ændre. Hvilke ting, jeg havde gjort indtil nu, der ikke havde fungeret, og hvilke ting, jeg kunne begynde at gøre, der kunne flytte mig derhen, hvor jeg gerne ville være. Jeg gjorde allerede mange af de her ting, men nu fik jeg en bevidsthed om, hvad det var, jeg gjorde. Ja, jeg var positiv, og ja, jeg var en handlingsmand, men jeg var meget ustruktureret, og jeg vidste ikke præcis, hvor jeg var på vej hen med mit skib. Nu fik jeg sat en retning. Og nu fik jeg nogle holdepunkter i løbet af min dag og i løbet af min uge, som gjorde, at det hele kom til at give mening, og at jeg kom til at flytte mig derhen, hvor jeg gerne ville. Nu ved jeg med mig selv, at jeg har et mål, og det kan jeg med sikkerhed og med ro i sindet gå efter. Men nu satte jeg et kryds i kalenderen. 3 måneder fra i dag, der vil jeg holde mit første foredrag, og så må det briste eller bære. Og ja, jeg glemte, hvad jeg skulle sige til det her første foredrag, og ja, det var kun venner og familie, der sad nede på stolerækkerne. Men nu var jeg i gang. Jeg var i gang med at udleve min drøm. Og det sætter virkelig, altså det tænder en indre flamme, det frigør en energi, der gør, at arbejde ikke længere er at føle som et 8-4 slid, men mere som en sjov proces, hvor man har lyst til at stå op, man har lyst til at komme ud af sengen. Nu som 28-årig, et halvt år inden i forløbet, jamen så levede jeg at være selvstændig. Jeg havde fået en ny større kunde, jeg var flyttet til Aarhus. Mit liv, det havde taget en meget uventet drejning, og på meget kort tid havde jeg taget det, man kunne kalde for et kvantespring. Det var kraftigt en stor forskel. Der var virkelig en verden til forskel, hvor jeg var i marts måned, hvor jeg var i august måned. Så Jeppe han siger, hvad så nu Lasse? Nu har du opnået dit mål. Hvad vil du nu? Og så satte jeg mig et nyt mål. Og det skrev jeg ned på et stykke papir, som jeg har gået med lige siden. Og det er nu et år siden. Det er rimelig hadet, det her stykke papir. Men det er der. Mit mål, som jeg satte. Jeg er så glad og taknemmelig, nu hvor jeg er tæt taler. Jeg vil være tæt taler. Jeg vil stå på den her scene for verdens bedste, mest inspirerende, mest kreative foredragsholdere. Det er et ambitiøst mål, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal nå derhen, men jeg ved, at jeg kommer derhen, og det er bare et spørgsmål om tid. For jeg har fået ressourcerne, jeg har fået øjnene op for, at det starter indenfra. Det starter med ens tanker, det starter med ens selvbillede, det starter med, hvordan jeg tænkte om mig selv. Og jeg havde aldrig set mig selv som at kunne leve af at være selvstændig. Jeg kunne slet ikke forestille mig selv som foredragsholder. Så nu var jeg virkelig på vej. Og nu er der altså gået et år, faktisk, fra da jeg tog den her beslutning. Og nu holder jeg foredrag, jeg er ude ved virksomheder, jeg er ude ved højskoler, jeg er ude ved efterskoler. Nu er det ikke kun venner og familie, der sidder nede på stolerækkerne. Nu har jeg måske 100 elever, jeg snakker for. Det er så fedt at mærke, fordi det alt sammen bare er startet med en ændret bevidsthed. Jeg har ændret mine tanker om mig selv. Jeg har ændret mine tanker omkring, hvad jeg kan. Og det har givet mig en vild stor selvtillid, som gør, at jeg nu ikke er i tvivl om, at jeg kommer til at stå på den her tæt scene. Det var så Lasse Løber herfrem. Og jeg synes, en rigtig god video, hvor han også lidt underviser. Og der er 3 ting, jeg bemærker, han nævner. Ikke sådan direkte, men der er 3 ting, han nævner, som er afgørende i forhold til at ændre sit eget liv.
Og den første ting, det er lidt det med bevidsthed. At vi har en bevidsthed om, at vi er i stand til noget mere os mennesker. Vi har bevidsthed om, at jamen, jeg kan de her ting her. Fordi mange gange så tror vi igen, du kan de her ting, du kan de her ting, men ikke os selv, vi kan de her ting her. Så bevidsthed omkring, at vi er i stand til noget mere. Den anden ting, han også nævnte, det var i forhold til med at træffe en beslutning. Så han vidste heller ikke, hvordan de her ting de skulle lykkes. Men han traf også bare en beslutning. Og da han først havde truffet beslutningen, der kunne han så se, hvordan han kom så længere hen mod det her mål her. Så mange gange, så bliver vi stående, hvor vi er lige nu her, og venter på, at tingene herude de ændrer sig. Men de vil aldrig ændre sig, fordi vi ikke har ændret, hvad der sker herinde. En sidste ting, han nævner, det er også i forhold med et mål. Altså, vi har et værdigt mål at arbejde efter. Og der tror også, mange af de fleste mennesker, også folk, der starter i tænk og trafstætter, vi har ikke det rigtige mål. Det er blot et mål, som paradigmet, det tror vi er stand til. Men det for alvor, så er det ikke mål, vi selv har sat os. Og der kan jeg genkende til, da jeg startede med at arbejde med Bob, som jeg også sagde, så havde jeg blot et A- eller B-mål. Det var ikke et C-mål. Det var ikke, hvad jeg eneste end virkelig gerne ville. Altid hver eneste gang, jeg satte mål, så er der begrænsninger på. Hvad jeg gjorde, hvad var mine forældre i stand til, hvad var mine kammerater i stand til, og hvad var mit samfund i stand til. Det var ikke, hvad jeg eneste end selv ville gerne. Det var altid, hvad de andre synes, jeg skulle gøre. Så her der vil du også bare lære at sætte det rigtige mål, således du bare igen begynder at skinne. Han nævner også noget andet, som også er vigtigt, når jeg selv har arbejdet rigtig meget med, det er i forhold til det med selvbilledet. Og selvbilledet, det er en del af paradigmet. Vi kommer ikke særlig meget ind på det lige nu her, på det her kald her i aften. Men det er bare at forstå, at vi kan aldrig præstere bedre end vores nuværende selvbillede. Så ligegyldigt, hvor hårdt vi knokler, hvor meget vi kæmper, så vil vi altid ryge tilbage til det gamle udgangspunkt. Så derfor, vi bliver altså ind i vores eget selvbillede, for vi også kan opnå nogle bedre resultater. Og Jeppe har været lidt igennem i forhold til det omhandler. Det er simpelthen vores nye forløb, som vi samarbejder med Bob Proctor har skabt Diamond Rich Club, hvor ting der resultater, som er her, det er en del af det her forløb her. Og der er faktisk alt det, du kræver. Altså den måde, jeg har skabt den her virksomhed sammen med Jeppe, der har vi kun brugt der ting der resultater. Vær opmærksom på, at det er 95% det er mindset, 5% det er strategi. Og de fleste mennesker, de forstår ikke det her. De bruger alt deres fokus på de 5%, altså på strategien. Facebook-annoncer, hjemmeside og logo og alle de her ting her. Og de bruger hurtigt noget tid i forhold til deres egen mindset. Så det igen, 95% det er mindset, 5% det er strategi. Og her der hjælper vi med de her ting her. Så du får det rigtige mindset. Samtidig så giver vi også strategien i forhold til, hvordan du lykkes med det her mål her. Så det eneste, du skal stille dig selv lige nu her, det er også bare, har du lyst til det her? Hvis du har lyst til det her, så også bare træf den her beslutning. Så vil vi også vise dig, hvordan du lykkes med de her ting her. Som jeg selv sagde, grunden til, at jeg ved de her ting, det er, fordi jeg selv har gjort det. Vores deltager har gjort det. Derfor, så kan du også gøre de her ting her. Vi mennesker, vi er akkurat ens. Det eneste, der adskiller os mennesker, det er vores egen bevidsthed. Og dermed vores egne resultater. Og det starter alt sammen over ved vores egne tanker. Den måde, vi tænker på i forhold til os selv og hvad vi er i stand til. Og dermed begynder vi at handle på det her. Så der er to muligheder. Jeg har set i chatten, der er både et link, hvor du kan overføre et depositum på 10.000, eller også har du mulighed for at overføre det på MobilePay nu her, på nummeret 79770. Og det er noget, der sker her i aften, inden kl. 24 dansk tid. Jeg ved, at Andreas han bliver lidt på kaldt her i aften, hvis der er nogle spørgsmål i forhold til betalingsmetoden og alle de her ting her. Så når vi er færdige lige om lidt, så vil Andreas forblive på det her kald her. Men lov jer, træf den her beslutning. En af tingene, det er også bare igen, I kan stadig godt købe det her forløb om måned. Jeg ved bare, at prisen bliver 125.000. Og grunden til, at jeg også bare har valgt 125.000, det er også bare det, jeg havde vi lyst til. Vi skal ikke tænke så længe over det her. Jeg ved igen, hvis jeg kan gøre de her ting her, så ved også du i stand til de her ting. Vi starter med det forløb, det koster, jeg tror det var 5 eller 10.000. Derefter er det bare steget og steget og steget. Det er det samme forløb. Det eneste, der ændrer det, det er mig og Jeppe, vores egen selvtillid. Og det er det, vi giver videre. Hvis ikke vi kunne de her ting her, så kunne du heller ikke de her ting her. Så vi giver vores visdom videre. Så i går, der nævnte jeg også, at vi var på scenen foran alle andre konsulenter. Det var ikke noget, jeg selv troede på, da jeg startede ud 4 år tilbage. Jeg havde også en frygt, da jeg skulle på i går og forklare omkring det her, det vi arbejder med, fordi jeg ikke kunne engelsk.
Så jeg havde stadig et par dem, der sagde igen, Kasper, lad nu være med at gå op. Lad nu være med at sige ja til at dele viden ud til de her ting, folk her. Så jeg har stadig en frygt. Men det, der bare adskiller mig fra andre folk, det er faktisk bare igen, jeg er bevidst omkring frygten, og så bryder jeg igennem den. Fordi jeg ved, at jeg udvikler min egen bevidsthed. Frygten, det er et positivt signal. Men mange gange så er vi født og opvokset med, det er et negativt signal. Og derfor så er der ikke noget, der ændrer sig. Det er frygten, der styrer os lige nu her. Så vi bliver nødt til at tage kontrol over det her. Og så lære at kontrollere frygten. Og så begynder at lytte til vores eget hjerte. Husk nu på, ofte så er vi oppe ved vores eget hoved, os mennesker. Og dermed så er der ikke noget, der ændrer sig. Vi bruger kun 5-3% af vores eget nuværende potentiale. Men derimod igen, når du går ned i hjertet og lytter til dit eget hjerte, lytter til en indre stemme, herinde der bruger du 95% af dit eget potentiale, og du aldrig ved, hvordan de her ting de skal lykkes. Du overlader det nærmest til universet, så du bliver nærmest nødt til igen at stole på dig selv. Jeg tror, at de fleste også mennesker, der er på det her kald, nu kan jeg lige se, vi er 31 på nu her. Jeg tror, at de fleste, jeg vil sige, at der er noget af større end os mennesker. Om det er universet, om det er en gud, eller det er energi, eller hvad det er. Men så er der noget, der er større end os mennesker. Jeg tror også, de fleste os mennesker, vi ved, at vi mennesker, vi er i stand til hvad som helst. Det tror jeg, de fleste os mennesker vil sige ja til. I må gerne skrive i kommentaren, hvis I er enige. Så hvis I er enige med mig, så må jeg gerne lige give et ja, at I ved, at I er i stand til langt mere. At vi er uendelig potentiale os mennesker. Men mit spørgsmål er også bare, hvis vi ved de her ting her, hvorfor er det så ikke, vi også tager handling på de her ting her? Og det er faktisk det, der slog mig, da Bob han fortalte mig det her forleden. Så vi har et gab i forhold til, hvad vi ved og hvad vi burde gøre. Og det er her, hvor paradigmet og frygtene stopper os hele tiden. Så mange gange, hvis vi tænker for længe over noget, så går vi tilbage til vores egen comfort zone. Fordi det er den måde, vi er født og opvokset på. Så jeg vil gerne have jer til ud af jeres eget hoved, og så ned og mærke jeres eget hjerte. Hvis noget af det, vi har snakket om nu her, resonerer med dig, så træf den beslutning. Træf den beslutning. Tør at være modig. Tør at lytte til dig selv. Så det her, det er virkelig sort på hvidt. Det er ligegyldigt, hvor hårdt du arbejder, eller hvor mange timer du lægger ind i det. Hvis paradigmet ikke ændrer sig, vil resultaterne ultimativt forblive det samme år efter år efter år. Og jeg har tit nogle kammerater, der siger, Kasper, næste år det bliver anderledes. Men der ved også bare, næste år det bliver ikke anderledes. Men mindre vi ender vores eget paradigme. Så mange gange så bilder vi selv en løgn ind og siger, næste år det bliver anderledes. I morgen bliver anderledes, men det bliver ikke anderledes. Husk nu på igen, vi har et selvbillede, vi har et paradigme, som styrer os. Vi er ikke bevidst omkring de her ting her. Først når du har ændret det her, så bliver dine resultater anderledes. Hvis det blot er 5% anderledes, det er ikke en forandring. Her der snakker vi om forandring op til 50%. Jeg så i Maren, hun i dag havde skrevet ind på Millionær Mindset, at hun fordoblede sin egen indkomst, fordoblede det med 50%. Og de fleste af os mennesker, vi lever det der med, at bare jeg gør det 2% bedre, 5% bedre. Men det er ikke en forandring. Det er blot omgivelserne. Vi venter på ting herude. Så sørg for igen at træffe denne beslutning. Og her har vi Werner von Braun og Kennedy, hvor han sagde, at det eneste, der krævede for at sende en mand til månen og tilbage igen, det er viljen til at gøre det. Han sagde ikke, jeg skal lige tænke over det her. Jeg skal lige undersøge, hvad det kræves. De dygtigste ingeniører. En god økonomi, han sagde bare viljen til at gøre det. Så han forstod de her ting her. Og det ved jeg også igen, inderst inde, så forstår I også de her ting her. Vi bliver nødt til at være modige nu her. Overlad det til en langt større kraft end os selv. Det er først herfra, vi næsten igen fordobler de her ting her. Mange af de ting, der jeg arbejder med, jeg ved ikke, hvordan det skal lykkes. Men det her, hvor jeg udvikler mig. Jeg overlader nærmest til ånden eller universet, eller hvad det er. Så nu på igen, ånden og universet, det arbejder igennem os mennesker. Men mange gange, så stopper vi det. Fordi vi hele tiden igen bruger vores hoved. Vi skal tænke over det. Så for at ændre dit liv, er du nødt til at ændre dit liv. Hold nu det simpelt det her. Det er så simpelt igen, at vi mennesker, vi misser det. For at ændre dit liv, er du nødt til at ændre dit liv. Så det sidste. Beslutning om en forandring. Foretag en beslutning. Ikke i morgen. Lige nu her vil jeg til at træffe en beslutning. Og hvis I kommer til mig om en måned og siger, Kasper igen, det var løgn, det var latin det her. Fint. Så er I ude af det her. Jeg ved bare, det fungerer. Jeg ved, det fungerer. I starten, jeg husker første gang, jeg havde nogle kammerater og familiemedlemmer, der skulle igennem det her forløb her. Der var meget usikker på det her. Vil det nu lykkes for de her folk her? Men jeg ved, det lykkes for alle. Det lykkes for alle. Det er ikke noget, jeg bare siger de her ting her. Jeg ved det. Så nærmest lå min tillid i forhold til de her ting her. Lå den, indtil I selv ser det her. I er i stand til det her.
I er i stand til langt mere, end I selv tror. Så hvis det er, så er det også sidste chance nu her. 75.000. I har mulighed for at overføre depositum via et link, som Andreas han har sendt til jer i chatten. Og ellers har I mulighed for et mobile-gebyr på 10.000. Og så dernæst, så bliver det 75.000. Den første i tredje står der her, eller den 29. februar, der stiger prisen til 125.000. Og en anden ting, jeg også bare lærte lige her på det sidste, det er også det var noget, der slog mig. Det var lidt i forhold til med lån om årsagen og virkning, som Emerson han sagde. Så det, du sender ud, det er også det, du får tilbage igen. Så hvis du er hele tiden en person, der går efter tilbud, men gæt hvad så? Så dine kunder, de vil også gå efter tilbud. Så vi har også en gruppe, der hedder Millionær Mindset, og på den ene side, så handler det om penge, men på den anden side, så handler det ikke om penge. Det handler bare, om du er det værd. Det handler om, du er det værd. Men mange gange, så ser vi ikke, at vi er det værd. Andre folk er det værd. Vi selv er ikke det værd. Jeg tror, at med slutten med resten af mit liv, der vil jeg nærmest bare investere mig selv. Fortsæt. Jeg stiller mig kun selv et spørgsmål. Har jeg lyst til det? Og så gør det. Det er den måde, livet det er beregnet til at leve på. Så husk på, hvis jeg kan have de her ting her, hvis Jeppe kan have de her ting her, så kan du også de her ting her. Det aller sidste slide, det er et slide, jeg har brugt rigtig mange gange, dengang vi holdt rigtig mange seminarer rundt omkring i Danmark. Gør bare én gang, hvad andre siger, du ikke kan gøre, og så vil du aldrig lytte til deres begrænsninger igen. Og jeg kan huske, da jeg startede på det her, der var der mange folk, der sagde, lad være med at gøre det, Kasper. Du har lige læst 5 år. Hvorfor vil verden ikke bruge din uddannelse? Hvorfor kaster du ud over noget, som du ikke engang ved, hvad det er? Jeg husker, Jeppe han sagde, at det var rent. Det var nærmest Scientology, det her. Det var skam, det her. Så min bedste kammerat på daværende tidspunkt, 4 år tilbage, sagde, at jeg ikke skulle gøre det her. Så hvis jeg lyttede til Jeppe eller lyttede til andre folk, så var jeg ikke stået her i dag. Jeppe havde heller ikke stået her i dag. Så det handler bare, at lade være med at spørge din mand, lade være med at spørge din kone, lade være med at spørge din bedste kammerat om det her. Spørg dig selv, har du lyst til det her? Hvis ikke jeg havde truffet den her beslutning, det var fuldstændig ulogisk. Jeg havde ikke pengene, jeg havde ikke de her ting her. Men jeg lyttede til mit eget hjerte. Så jeg vil også have dig til at virkelig begynde at træffe den her beslutning. Lyt til dit eget hjerte. Den her beslutning, den kan ændre dit liv, fordi den ændrer mit liv. Og grund til igen, jeg ændrer mit eget liv, jeg har også ændret Jeppes liv. Jeg ved, de her ting, de lykkes. Det vil du også. Når først du lærer at træffe de beslutninger her. Så det er faktisk det sidste slide, vi har. Og jeg vil lade det her slide stå her. Og så vil jeg faktisk overlade til Andreas. Han vil ikke lige gå på. Han sidder derhjemme og vil være med i chatboksen, og så vil han ellers få den lukket ned, når tiden er. Ellers så vil jeg blot sige tak, fordi I har været på. De folk, der har været på nu her. Jeg kan se, at der er nogle af vores deltagere. Jesse, Imar har været på. Og der har også været nogle andre på nu her. Så også tak for, de I er på nu her. Ellers er det bare tak, fordi I har deltaget. Det har været 1,5 time, tror jeg, hvis der er gået måske lidt længere tid nu her. Og hvis der er nogle spørgsmål, så smid dem ud i chatten. Så vil Andreas svare på den bedst muligt. Måske er der også nogle andre deltagere, som også er på, som kan besvare den. Ellers igen, så vil jeg både fra mit vedkommende og fra Jeppes vedkommende sige mange tak, fordi I følger os, og tak, fordi I var på det her kald her. Så tak for det.